Velkommen til, Mustafa. Jo, tak. Vi har jo talt sammen en gang før. Der var der godt nok lidt tekniske problemer, kan jeg huske. Det var noget med kameraet eller forbindelsen sådan noget, men du var jo med hele vejen igennem alligevel, og det lykkedes jo på en eller anden måde alligevel. Og det var selv tak for sidste uge. Det var egentlig en god snak, vi fik, synes jeg. Der var ikke nogen sure miner efterfølgende, synes jeg ikke. Hvad med dig? Var det okay for dig? Jeg synes, det gik udmærket. Det ville nok have været sådan lidt bedre med sådan en tidsfordeling, men det er jo så det, som vi kommer til at inkludere i dag, heldigvis. Ja, lige præcis, fordi det vi talte om sidste gang, det var, at det kunne være ret interessant at tage nogle koranvers op, og nogle hadith-fortællinger, altså beretninger, og så, fordi vi læser jo det samme, kan man sige, men det kunne være meget spændende at tage det op, og så se, hvor forskelligt det er, vi egentlig ser på det, og så argumentere ud fra det, kan man sige, ikke? Og så helt grundlæggende det her med, at jeg er eks-muslim, og du er praktiserende muslim, og så argumentere ud fra vores synspunkt hver især. Og det kunne være ret spændende at lave, og det er jo så det, vi har sat os for at gøre i dag med timer. Så det bliver sådan, damer og herrer, der jeg kigger med, at vi deler op med tid. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få den op her, tidsmaskinen her, hedder jeg skulle til at sige. Så. Der er nemlig sådan en online timer her. Skal jeg se. Jeg ved ikke, om den dukker op hos dig også. Kan du se den også? Ja, den løber. Ja. Det er måske lige voldsomt stor nok. Og den kører i baggrunden, kan man sige. Og vi starter med 5 minutter hver. 5 minutter, hvor jeg præsenterer mit synspunkt som eks-muslim, hvorfor at jeg ikke mener, altså hvorfor jeg mener, at islam er forfærdeligt. Mit synspunkt ud fra det, og det bunder i et koranvers, vi så har valgt. Jeg har valgt et koranvers, og du har valgt et andet koranvers, og det er så ud fra det, vi ligesom skal argumentere ud fra, hvorfor vi synes, hvad vi synes. Du argumenterer jo selvfølgelig ud fra, at du synes, islam er det sande og det gode, og jeg argumenterer for, at det ikke er. 5 minutter hver starter vi med, og efterfølgende så vil der så være 5 minutter til hver til at modargumentere hinanden, ikke? Ja. Og til allersidst, så er det jo så tager vi også 5 minutter hver til at hvad kan man sige, afslutte med en afsluttende bemærkning. Og så kan vi jo se derfra, hvad det så siger, og om der er tid nok til, at vi måske kan tage nogle spørgsmål også fra seerne og så videre, ikke? Eller hvis vi har nogle spørgsmål til hinanden måske. Ja. Lyder det som en god idé, og vi kan jo selv styre det. Det var jo egentlig også planen, at vi skulle have haft en moderator til at styre tiden, ikke? Det er jo så min fejl, kan man sige. Jeg har haft lidt travlt på det seneste, så jeg har ikke lige kunne nå at få det stablet på benene med at få en ekstra ind til at moderere det. Så det er min fejl, kan man sige. Jeg har haft lidt travlt. Der har været lidt dødstrusler og sådan nogle hverdagsting, du ved, ikke? Så der har været lidt at se til, kan man sige. Har du meldt det til politiet eller noget? Ja, dødstrusler. Jo, det er meldt. Selvfølgelig. Men det kan vi tage en anden gang, eller måske kommer vi også ind på det skal jeg ikke kunne sige. Okay. Men skal vi ikke bare starte tiden? Ja, det kan jeg gøre. Så skulle jeg lægge ud, det var det vi aftalte, så lægger jeg ud med at fortælle hvorfor og hvorledes. Ja, det er kun koranverset til at begynde med, ikke? Og så... Ja, jeg tænker vi starter med et koranvers ud fra koranverset, ikke? Ja. Yes. Ja, skulle du sige noget? Overhovedet ikke, du var bare i gang. Yes, så sætter jeg tiden i gang nu her, og mit koranvers først og fremmest, det er det, der hedder surah 3:28, som lyder således, jeg læser lige op. De troende skal ikke tage sig de vantro til venner, i stedet for de troende. Den, der gør dette, hører slet ikke Gud til, medmindre I tager jer meget i agt for dem. Gud advarer jer imod sig selv, hos Gud ender alt. Det vers, altså surah 3:28, det er det, jeg vælger at tale ud fra. Så jeg sætter tiden i gang nu. Godt. Grunden til det her vers, det er jo vel et vers. Og bringe, det synes jeg er ekstra meget i øjnene på mig. Det bunder i, hvis man læser de fortolkninger, der er af det her vers, altså de her tafsir, der er af de her vers, og egentlig uanset hvilke fortolkninger der er, så handler det om, at man har ret til at lyve. Man har ret til det her takir, ikke? Altså man har ret til at lade som om man er en ven,
hvis man føler sig i fare. Altså det her med bliver taget af blandt de ikke-troende. Det her med, at man sådan skal spille deres skuespil. Der er også andre vers, der taler om det her med, at du skal smile til dem med din mund, men du skal foragte dem med dit hjerte og sådan nogle ting. Altså hele den til. Jeg ved ikke, om du hørte det der ding der. Lige var, hørte du det? Shit. Okay, det var 3 minutter. Det var lidt højt. Jeg ved ikke, om I hørte det. Okay. Nej, det hørte jeg ikke. Og grunden til, at jeg lige har lukket sådan lidt ned for min skærm og det der, fordi der er lidt hak. Jeg har dårligt netværk, så jeg prøver lige at bevare det, så vi prøver. Ja. Yes. Men i hvert fald, altså læser man de fortolkninger, der er det her vers. Selve verset i sig selv, hvis man kun læser det, som det er, i min optik, med mine øjne, med min forståelse, så siger det nok, altså tag ikke de troende til venner osv. Allerede der er der jo noget, der ringer. Men læser man så de fortolkninger, der er af tafsir, altså de tafsir, der er, så beskrives det jo meget tydeligt, at det handler jo om, at man skal spille deres skuespil, man skal ikke være loyal over for dem i virkeligheden, ikke? Det er jo hele tiden det her med, at man ser folk med, og det er også det, der tit er. Jeg har hørt mange bortforklaringer i virkeligheden, det her med, at det verset handler om, at man var i en tid, hvor man havde masser af fjender, muslimer havde masser af fjender, og det var i den forbindelse, man ligesom skulle, at det var tilladt at lade som om man var en af dem. Men uanset om man vender og drejer, alene det, at det står i nogle såkaldt hellige bøger, eller en bog, det for mig som eks-muslim, det kan jeg simpelthen ikke sætte mig ind i, også når jeg ser det i praksis, altså selv i dag, hvor man siger, at der er ikke decideret krig, eller jo, det ved jeg godt, når man er muslim, så ser man måske mange fjender hele tiden, det ligger i det, men selv i dag, der ser jeg det i praksis, hvordan folk med muslimsk baggrund, uanset hvor troende de er i virkeligheden også, altså selv uanset om de er praktiserende, eller om de slet ikke er særlig troende, så ser jeg, hvordan det her tvetungethed, det fylder mere og mere, og der er sådan en illoyalitet i det. Og det er noget af det, der trigger mig rigtig meget sådan noget. Altså, det tror jeg, det gør ved alle mennesker i virkeligheden, det her med at blive stukket i ryggen, eller at blive løjet overfor. Altså alle de her, det er det, der egentlig trigger mig ved det her vers, fordi det er det udspringer af, og det retfærdiggør, at man lyver, når man ser det her vers. Når jeg tager udgangspunkt i det, og sammenligner det med den praksis, jeg også ser, altså jeg ser de her dobbeltspil. Jeg ser, hvordan folk de bagtaler, altså hvordan folk, der taler arabisk for eksempel, bagtaler deres danske kollegaer på arabisk, sådan nogle ting. Altså, jeg ved, det er jo måske en lille del af et større billede, men det udspringer af eksempelvis det her vers, som jeg har valgt, altså 3:28. Det udspringer af det, og hele den her forståelse af, at man gerne må lyve over for sine fjender, altså behandle sine fjender på den måde. Men hvem er så fjenderne, kan man så sige? Hvem er det så, der er fjenderne? Og hvis man så kigger i Koranen og kigger i islamisk historie generelt, så er der jo fjender hele tiden. Selv internt blandt muslimer er der jo fjender. Så er der 55 sekunder tilbage. Alright. Selv internt blandt muslimer er der jo fjender. Sunni og shia og så videre. Ikke? Altså der er hele tiden en fjende, når man er muslim, så er der hele tiden en fjende. Og det vil sige, at der hele tiden er en undskyldning for at lyve og bedrage. Og det trigger mig, det er sådan noget, det kan jeg simpelthen ikke, det kan jeg ikke have med noget som helst, ikke? Og lige hvis jeg skal vælge et punkt, som det vi har aftalt, så er det jeg vælger at sige, det er noget af det, der gør islam allermest forfærdeligt ud fra et koranvers her. Så det er sådan lige det, jeg kunne nå at sige på de 5 minutter her. Så, du må meget gerne tale færdig, hvis du gerne vil tilføje noget mere. Nej, jeg tror, jeg fik det opsummeret meget godt, sådan ud fra det, ikke? Altså, det tror jeg egentlig, jo. Der er 16 sekunder tilbage af min tid, så jeg har brugt min tid fornuftigt, synes jeg. Det er okay. Yes. Så jeg tænker bare, at vi starter sådan til forfra, så får du så mulighed nu for at give dit synspunkt ud fra dit vers, og så efterfølgende, så kan vi så modargumentere altså hinanden, ikke? Altså, så det du har at sige om det, jeg har sagt, det tager vi så efterfølgende der, ikke? Okay. Vil du gerne have... Hvad siger du? Jeg er bare lidt bange for, om du gerne vil have... Hvorfor? Jeg ved, fordi det kan godt være, at det begynder med at hakke igen. Så altså, jeg kan godt tænde den igen. Ja, bare tænde den. Vi skal jo kunne se hinanden, ja. Altså, hvis det begynder at hakke igen, så kan du prøve, ja. Okay.
Hvilke vers har du valgt? Kapitel 4, vers 135. Yes. Vil du selv læse den op? Det kan jeg godt. Ja, bare så for folk er med. Ja, I der tror, I skal varetage retfærdigheden som vidner foran Gud, selvom I går mod jer selv, mod forældre eller mod slægtninge. Hvad enten der er en rig eller fattig, så er Gud dem begge ganske nær. Følg ikke jeres lyst i stedet for at være retfærdige. Hvis I fordrager noget eller vender jer bort, Gud er fuldt vidende om, hvad I gør. Yes. Jamen, jeg sætter tiden i gang, og så fortæller du bare. Ja, så jeg har bare sådan set skrevet, at verset taler hovedsageligt for sig selv. Det handler i bund og grund om at være retfærdig, selvom hvis nu man ønsker at etablere retfærdighed, at det så backfire, altså at man så kommer selv til skade, så at sige, på et samfundsmæssigt niveau, eller hvis man nu kommer til skade rent fysisk, så skal retfærdighed etableres uanset hvad. Så det kan godt være, at man nu skal straffes for noget, som man har gjort. Så skal man være ærlig. Og så har jeg nemlig også skrevet, at islam er absolutistisk, når det omhandler etablering af retfærdighed. Fordi at det er noget, som man ikke kan fravælge. Du skal altid etablere retfærdighed. Så ja, det er sådan set bare det, jeg vil sige om det vers. Ja, du vil have mere på? Nej. Nej, alright. Så stopper den her bare. Alright, det var jo ganske kort, må man sige. Så er vi jo til en tid til det punkt nu, hvor vi så kan modargumentere hinanden, ikke? Og der er det så mig, i min tur nu, kan man sige, også har 5 minutter til at modargumentere det, du lige har sagt nu. Jeg kan godt lige starte tiden med det samme. Fordi det er jo ikke ret meget, du egentlig får sagt, synes jeg. Der er ikke så meget argumentation i det, du siger. Der er ikke så meget, altså du siger sådan set bare, at du du snakker om retfærdighed, eksempelvis. Og du siger, det er vigtigt, eller det er afgørende i islam, ikke? At der er retfærdighed. Var det korrekt? Var det ikke sådan, du sagde? Jo. Ja. Men du begrunder det ikke, altså du begrunder det ikke med noget. Du argumenterer ikke for, hvor det kommer fra. Fordi der er jo med det samme mange vers og mange punkter, jeg kan sige, men hvor er retfærdigheden i det, og hvor er retfærdigheden i det? Eksempelvis som frafaldende, altså hvor er retfærdigheden i frafaldendes måde at blive set på, eller de straffe, der er for frafaldende, altså hvor er retfærdigheden i det? Der er jo mange ting, så jeg savner egentlig nogle argumenter fra din side af her nu, hvor du havde 5 minutter til at argumentere for, hvorfor islam skulle være godt ud fra det vers, som du så valgte at bringe. Verset du valgte at bringe er jo også sådan lidt, fordi når jeg læser det, jeg ved ikke, om man måske lige skulle smide det op egentlig, så folk også lige kan følge med. Fordi når jeg læser det vers, som du valgte at bruge, der for mig, der handler det sådan set, der er det jo egentlig bare en måde at sige til folk, at I skal tro på Allah, fordi det er det bedste. Der er ikke noget argument, heller ikke i selve verset, er der heller ikke noget der overbeviser mig måder. Og læser man så verset lige efter, eller lige før, jeg kan ikke huske, om det er lige før eller lige efter, der kan man også tydeligt læse sig frem, at det er jo en måde at lokke folk ind i virkeligheden, ikke? Altså det her med love ting, folk, og det er der jo meget af i Koranen i hele tiden, altså det her med belønningen, og den måde at gøre det på med belønninger, altså det, for mig, der virker det sådan lidt, det virker modsat, altså det er sådan en sugar daddy mentalitet, forstår du hvad jeg mener? Det er sådan, at du får noget her, men det man får, det er ikke det, jeg ønsker mig, og det er noget, jeg også kan opnå her i livet, ikke? Altså det er sådan, jeg ser det. Så jeg mangler egentlig helt grundlæggende argumenterne fra dig, i forhold til, hvorfor det skulle være
være godt, altså hvorfor det vers, det skulle repræsentere noget godt. Og så savner jeg også det her med uddybning af retfærdighed, fordi det oplever jeg, at der er rigtig meget uretfærdigt i islam, og der er meget, som ikke overhovedet ser skyggen af retfærdighed i islam. Eksempelvis de her straffe for frafald, eksempelvis, ikke? Der kommer vi jo også lige om lidt til de hadith, som vi har valgt hver især. Der er jo også, den jeg har valgt, det er jo også inden for frafald, ikke? Altså hvordan frafaldene skal behandles og ses på og så videre. Så det er egentlig det, jeg lige kunne sige for din. Så nu vil jeg give ordet til dig igen, Mustafa. Ja, altså, jeg tror, det er sådan meget selvopklart. Altså, man kan jo simpelthen bare læse verset og forstå, at verset understreger retfærdighed. Verset taler ikke om, at man skal tro. Altså, verset taler til dem, der tror. Så der er ikke sådan en lokke, altså sådan en sugar daddy, eller hvad det nu. Altså, jeg kan ikke forstå, hvor du har fået det fra. Fordi det her er jo noget, der går rigtig mange væk. Altså, hvis man skal være så retfærdig, at det går ud over dig selv, så er man sådan lidt, har jeg virkelig lyst til det? Hvor får jeg min bonuspoint ved at være muslim? Så jeg kan ikke se, hvor du har opnået den konklusion ved at læse det vers. Fordi vi har nemlig diskuteret i de her private beskeder, som jeg har haft frem og tilbage, udvikle vers, og så tale fra det. Så det er jo, men jeg har bare udvalgt det her vers, fordi alle kan sådan set kontrollere. Ja. Jeg tror, der er noget med hvad hedder det, med forbindelsen. Det ved jeg ikke. Altså, jeg kan se dig og høre dig. Kan du se og høre mig, eller hvordan? Lækker det måske ved dig, eller hvad? Lidt. Okay, jeg prøver lige igen. Jamen, altså, det er fordi, jeg bare har valgt et vers, som alle kan sådan se. Ja, prøv lige at se ved chat, hvis det... Ja. Står der noget i chat om at det lagger, eller? Okay. Jamen, det er det, jeg prøver lige at gå ind nu. Synes jeg, at min computer, den går helt i baglås her. Men jeg kan lige prøve at tjekke comments her. Der var den. Så, du er med igen her, ikke? Ja. Ja. Lægger lidt nogle gange, det er fint for mig, skriver de. Ja. Alright. Så skal jeg prøve at slå kameraet, eller skal jeg bare beholde... Jeg ved det ikke. Nej, lad os bare prøve at køre den her. Jeg har fjernet den her timer der fra streamen. Det kan være, den gør et eller andet, det skal jeg ikke kunne sige. Det var jo også noget teknisk problem sidst, men der var du på universitetet. Der var det universitetets internet. Ja. Nå, men jeg kan lige tage 2 minutter her. Så ja, som sagt, jeg har lige, altså jeg har bare valgt et vers, som alle kan sådan set støtte. Der er jo ikke rigtig noget kontroversielt i det på ingen som helst måde. Altså man kan sige, at det er lidt for ekstremt i forhold til, at man hele tiden skal etablere retfærdighed, selvom hvis man kan komme til skade. Altså ved for eksempel indrømme, at man har gjort noget forkert. Langt de fleste vil nok sige, hvis jeg kan undgå eller undslippe at blive straffet for noget, så vil jeg hellere gøre det. Men det vers understreger, at man netop ikke må gøre det. Men retfærdighed som et princip er jo et universelt princip, som alle er enige omkring. Så ja, men det der med sugar daddy princippet, det forstår jeg slet ikke. Altså jeg kan slet ikke se det i det vers. Det vil nok skubbe rigtig mange væk fra os, hvis de ikke går op i at blive hvis det har gjort noget forkert eksempel. Så hvordan vil man blive lukket ind til islam med sådan et princip, hvis man er uretfærdig eksempel. Men ja. Ja, men jeg tænker også nu, når vi har taget timeren fra, så kan vi jo godt sidde og tale lidt frem og tilbage nu her, selvfølgelig lige og respektere, at den anden taler og så videre, ikke? Det synes jeg heller ikke, vi havde noget problem med sidste gang. Så lad os bare tage den på samtalebasis. Når du siger, at du ikke kan se, hvor, altså nu det her med sugar daddy mentalitet, det var jo
ikke kun med det her vers, det er jo generelt den her belønning, og den her måde, man ifølge islam belønner gode gerninger, eller belønner hele tiden den her belønningsmentalitet. Det er jo det, jeg sådan refererer til i forhold til sugar daddy-mentalitet, ikke? Ja, men det er ikke i verset. Nej, det var ikke i verset, men det var i forlængelse af det, fordi selve verset, der taler om det her med at gå imod forældre, for eksempel, eller gå imod ens nærmeste for retfærdigheden, ikke? Problemet er jo også, at når du ikke definerer, hvad retfærdigheden er, du siger det godt nok, det er et universelt begreb, men det er det jo sådan set ikke, fordi ud fra islamisk syn, der er retfærdighed lidt noget andet end dansk for eksempel, eller vestligt. Der er en forskel i den måde, man retfærdiggør noget, eller det man kalder retfærdighed. Så hvis jeg siger, okay, jeg kæmper for retfærdigheden som menneske, og min forståelse af, hvad retfærdighed er, den er baseret på islam, den er baseret på islamiske værdier, så kommer jeg jo hurtigt galt afsted i Danmark for eksempel. Kan du følge mig? Altså, det er ikke, du definerer ikke, og du argumenterer heller ikke for, hvad er det for en retfærdighed, der er tale om, når du nævner retfærdighed. For det var det, du gjorde, da du nævnte verset, der nævnte du retfærdighed, og det var afgørende i islam, at retfærdigheden ligesom var grundlaget, så at sige, tror jeg, du kaldte det, ikke? Det er det, jeg efterspurgte, hvor, altså, om du kunne uddybe det i virkeligheden. Altså, hvad er det for en retfærdighed, du mener? Som man så også rent faktisk skal gå imod sin nærmeste på, ikke? Altså, du er overbevist om noget så meget, at du skal gå imod alt og alle omkring dig, din nærmeste, din familie og venner osv., ikke? Altså, du skal nærmest isolere dig fra hele omverdenen, fordi du er overbevist om den her retfærdighed, ikke? Og det er en farlig vej at gå, og det er en del af den der indoktrinering i virkeligheden, ser jeg hjertet på, ikke? Okay. Altså, jamen rent teologisk, så er det, der er retfærdigt, det, der er tilladt, og det, der er uretfærdigt, altså det, der er forbudt. Altså de her koncepter er jo sådan set ikke særlig svære at forstå, så det er sådan lidt ligesom at skulle sidde og forklare noget, der er opklaret allerede. Altså det er jo allerede noget, der er tydeligt. Hvorfor skal man klargøre, hvad der er retfærdigt, når teksterne er meget klare om hvad retfærdighed er for noget. Det kunne godt være, at i forhold til majoritetsbefolkningen, man har en anden opfattelse, men fred være med det, rent teologisk, så det er jo ikke så besværligt at opnå. Man skal simpelthen bare læse teksterne, så forstår man det. Jo. Men det er jo det, jeg mener, altså den retfærdighed, og det er jo også fordi, du skal jo huske, jeg er jo eks-muslim, jeg er jo ikke en muslim, du diskuterer med. Jeg er jo en eks-muslim, så du skal også huske, det tror jeg er måske meget vigtigt, at man også lige, altså jeg er jo ikke bundet af en frygt for Allah, den er jeg ikke bundet af. Jeg er ikke bundet af teologisk overbevisning på nogen som helst måder. Det er jeg jo ikke bundet af. Det vil jeg jo være som praktiserende muslim, som troende muslim. Så vil jeg jo være bundet af noget helt andet. Og vil sikkert også diskutere med dig ud fra det, kan man sige, ikke? Det gør jeg jo ikke som eks-muslim. Det er jeg jo ikke bundet af. Så når jeg stiller spørgsmålstegn ved det her med retfærdighed, så er det jo selvfølgelig fordi, at det jo også er en del af det, som jeg realiserede dengang. Og jeg tænkte, jamen det som jeg er blevet lært af retfærdighed, det som jeg er blevet undervist i, det jeg har læst mig frem til rent teologisk, det er ikke retfærdighed, hvis sådan kigger med andre briller, forstår du mener, altså med de briller, som jeg egentlig, hvis jeg skulle være ærlig over for mig selv, gerne vil se verden i, ikke? Som er dansk eller vestlig sind og så videre, ikke? Det er jo det, jeg gerne ville. Og der kunne jeg jo bare se det kolliderede. Det er jo også derfor, jeg stillede det spørgsmål ved retfærdigheden, som du jo meget let bare nævnte, det er retfærdighed, ikke? Og jeg er helt med på, hvis du taler med en anden troende muslim, så vil I sikkert også vide, hvad I mener, ikke? Så vil der være sådan en fælles forståelse for, at det er ligesom det, I snakker om, når I snakker om retfærdighed. Jeg stiller bare spørgsmålstegn ved det, fordi jeg jo ikke mener, at det er retfærdighed. Jamen altså... Min optik, ikke? Altså i den vestlige forstand. Ja. Men det er bare fordi, altså hvis man skal tage etik som sådan, som et generelt emne, og man er ateist, eller man ikke har et eller andet objektivt grundlag for at danne etiske synspunkter, så er diskussionen sådan set ligegyldig. Fordi altså det er jo ikke kun mig, der påstår det som en religiøs, eller som religiøst menneske med godsøjne. Ja, altså Bertrand Russell, en meget velkendt ateist, han afviser noget, der kaldes objektiv etik. Altså han mener bare, at etik er noget, som vi i bund og grund har opfundet. Altså det er noget, der udvikler sig med tid, som du kan ikke rigtig sige, at noget er retfærdigt rent objektivt.
det hele er en subjektiv diskussion. Så, så det er derfor, jeg ikke rigtig vil sådan prøve at komme sådan frem med nogle overbevisende argumenter, fordi man kommer fra et helt andet paradigme, altså det er jo et helt andet synspunkt om hvad det vil sige at være retfærdigt, og hvad der er etisk forsvarligt, og hvad der er etisk uforsvarligt. Fordi du har jo ikke et objektivt grundlag. Du tror jo bare, at jamen, det er noget, som samfundet finder på. Altså, hvis alle nu i samfundet dikterer X, at det er etisk forsvarligt, jamen så er det det. Altså, der er ikke rigtig, det er jo bare nærmest sådan demokratisk på en måde. Altså, der er ikke nogen objektive krav. Ja, både og. For eksempel bevise om, hvorvidt voldtægt er for eksempel uretfærdigt eller uetisk. Det giver rimelig god mening, hvis man er en naturalist. Fordi så kan man spørge gener. Voldtægt altså, så betyder det også, at du er stærk og sådan ting. Altså, det bliver helt erotisk, hvis man skulle tage naturalism. Men der er jo et meget simpelt eksempel, man kunne tage, som jeg egentlig også bragte op, da jeg nævnte det. Altså, jeg bragte jo det her med frafald op. Altså, jeg vil jo mene, at det er retfærdigt, at hvis man frafalder islam, så er der ingen konsekvenser ved det. Der er ikke nogen repressalier, der er ikke noget forkasteligt i det overhovedet. Det vil jeg jo mene er en retfærdig tilgang og en retfærdig behandling. Men det vil du jo ikke som praktiserende muslim tænke. Og der mener jeg jo godt, at man helt åbent og respektfuldt selvfølgelig kan diskutere og sige, hvad mener vi egentlig er bedst? Altså at din måde at se det på, eller ikke din alene, men du ved, den islamiske, er den måde at se retfærdighed på, er den bedre end den vestlige, eller mit synspunkt på retfærdighed? Hvad vil vi helst som samfund? Det er jo en diskussion, jeg godt synes, man kan tage op. Så det er ikke helt, man kan godt være objektiv, men samtidig er det selvfølgelig også en subjektiv tilgang, man har til for eksempel retfærdighed, ikke? Men helt objektivt kunne man jo godt sige, jeg synes, det er mest retfærdigt, at man kan frafalde islam uden repressalier, uden konsekvenser. Det synes jeg egentlig helt objektivt set er det bedste at gøre. Det vil være meget imponerende, hvis du... Jeg kan sagtens følge logikken, men det vil være meget imponerende, hvis du som den første ateist, der nogensinde kan for eksempel præsentere et filosofisk argument, der kan bevise objektiv etik. Altså, der er rigtig mange kendte thinkers i den ateistiske verden, der simpelthen har afvist muligheden for objektiv etik. De siger, at det ikke kan lade sig gøre. Altså, det er simpelthen... Ja, men vi har jo ikke en diskussion mellem en ateist og en troende. Det skal du lige huske på. Altså, selvom jeg er ateist, ja, men det er egentlig ikke ud fra det, vi egentlig taler. Det håber jeg i hvert fald ikke, at du forstår. Det er jo bare som eks-muslim, at vi egentlig har en diskussion, ikke? Altså, det er ikke så meget troen i sig selv. Det er jo egentlig ikke min hensigt i hvert fald at begynde at diskutere troen på det som sådan. Men egentlig jo bare udfordre og argumentere ud fra vores synspunkt i virkeligheden, ikke? Ja, altså jeg kan godt forstå, det er fair nok, men jeg kan sagtens tage altså jeg kan sagtens omtale det her med frafalden og apostasi fra sådan en anden vinkel. Fordi du i bund og grund tænker jo, at det er jo ytringsfrihed. Så hvorfor vil man straffe folk for ytringer? Altså det er jo bare nogle udsagn, det er sådan en ændring af holdning som sådan. Det er jo ikke, altså man gør jo ikke rigtig noget, så hvorfor vil man straffes for det? Og det var jo det, der kommer fra den her, apropos sidste debat eller samtale, som vi havde, så snakkede vi om liberalismen og sådan ting. Og det var også meget vestligt sådan filosofi at have og tro på. Det er jo nærmest også en tro liberalismen. Det kan heller ikke bevises på nogen som helst måde. Men anyways, det at man bare tænker, udsagn kan ikke skade, eller kan ikke indføre nogle former for negative påvirkninger i samfundet er jo forkert. Altså eksempelvis ham der... Hvor har du det udsagn fra? Hvem kommer med det? Det kommer I til at bevise lige nu, eller argumentere for lige nu. Der er en professor ved navn Gregory Stanton eller sådan noget der, men han er i hvert fald kendt for at undersøge genocides. Og han har lavet sådan 10 trin af, hvordan sådan et genocide opstår. Og de første 2 trin er udelukkende verbale. Altså det handler bare om ytringer. Det handler bare om at omtale en vis gruppe på en anden måde.
Så du starter jo ikke med at bygge de der gas chambers, og så sætter du 6 millioner jøder derinde. Det starter i virkeligheden med, at du menneskeliggør nogle mennesker, og omtale dem på en anderledes måde. Det så vi også i Rwanda, med de der to klaner. Så hvordan kan det sådan inkorporeres i en islamisk kontekst? Lad os nu for eksempel sige, at man har etableret en islamisk stat, og så er der en person, der fravalger. Hvad er det så, den her person ligesom ønsker at gøre, når de så har ombestemt sig? Ønsker de, og er det bare sådan en teologisk sådan uenighed, man har etableret, eller ønsker man for eksempel at støtte fjenden? Ligesom det der skete i Medina, da nogle af profetens ledsager, de frafaldte, så havde de så kontakt med hedningerne i Mekka, og de begyndte med at lave sådan nogle pagter om at prøve at udrydde muslimerne. Så igen, det starter jo selvfølgelig med udsagn og planlægning og sådan noget. Det behøver ikke engang nødvendigvis at have at gøre noget med, at man finder sådan en våben eller et eller andet hos den her person. Men så snart de for eksempel begynder med at udtale sig på den her måde, hvor de ønsker sådan en etnisk udrensning af muslimer, hvis man kan sige det. Altså etnicitet inkorporerer også religion, hvis man søger op definitionen af etnicitet. Men pointen er bare, at udsagn er ikke sådan ufarlige, så at sige. Altså de kan sagtens medbringe skade. Det er bevist af den her professor Gregory et eller andet stand. Ja, han har i hvert fald lavet sådan en bog, der hedder 10 Stages of Genocide, og de første 2 trin er udelukkende udsagn. Ja. Jamen altså, jeg er jo enig med dig i, at udsagn og ting, man siger, ikke er uden fare, altså at de ikke kan påvirke noget. Selvfølgelig kan ord gøre noget, og ord kan sætte rigtig mange ting i gang. Det er jo også derfor, at man i Danmark for eksempel har jo en lovgivning, der siger, at du må jo gerne ytre dig, men du må ikke opfordre til vold. Så man kan sige, der begrænser man også ens ytringsfrihed, så at sige, men der er jo en grund til det. Det giver jo mening, og det gør det også for dig, kan jeg så forstå, og der er vi jo enige. Så ord og udsagn og ting, man sender ud, det har en betydning, og det er jo også derfor, at jeg jo mener, at det er problematisk, når der er så mange islamiske tekster, hvor der står meget, meget udpenslet, hvad der skal ske med frafaldene. Og så samtidig ser man muslimer verden over og siger, at det har egentlig ikke noget med islam at gøre, eller de har misforstået, hvad der står. Altså, det har jo en effekt, det har jo en betydning, hvad der står, og hvad der bliver prædiket i det, ikke? Altså, det er jo det, der bliver sendt ud. Det er jo derfor, at der er 12-13 muslimske lande med dødsstraf og frafald i dag, ikke? Altså, der er jo en grund til det, og det udspringer jo af i de islamiske tekster, uanset om man er shia eller sunni, ikke? Altså, du kan finde masser af sunni hadith fra sunni-islam, som beretter om, det var egentlig også den, jeg valgte, da vi snakkede om hadith, ikke? Altså, Bukhari, der beretter om, hvordan frafaldene skal behandles, ikke? Og det er der også inden for shia-islam. Der er faktisk nogen, der er meget mere udpenslet i virkeligheden blandt shia-muslimer, ikke? Altså, hvordan man skal tage fat i håret på den, der er frafalden, ikke? Og så skal man trampe på ham og sådan nogle ting. Altså, der er nogen, der er meget mere udpenslet. Ja, det er også Al-Kafi, volume 7, ikke? Der er når man hvad siger du? Jeg vil henvise den beretning, der snakker om at tage dem i håret. Ja, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde den. Skal vi se. Jo, det er det er den shia-muslimske beretning, du tænker på, ikke? Ja, Al-Kafi, volume 7, skal jeg se her. Chapter 61. Penalty of the apostate. Og der er faktisk rigtig mange af den slags, ikke her. Der står, skal jeg prøve at læse den op? Jeg kan godt lige smide den op på skærmen, skal jeg lige gøre det? Jo, det er det. Ja, smid den lige op, så kan vi jo lige læse den igennem. Men det er min point med det, var jo selvfølgelig, at når sådan noget bliver sendt ud, ikke? Altså når sådan noget bliver sendt ud, så har det jo en betydning, ligesom du siger med udsagn, ikke? Altså det har der selvfølgelig en betydning. Se her. Ikke? Så vi læser lige hernede. Den her, ikke? Ja, skal det zoome ind her, eller hvad? Er det bedre? Ja, tak. It was narrated that a man from the Muslims became a Christian, so they came with him to Amir al-Mu'minin, so he told him to repent, but he refused him. So he grabbed his hair, then said, "Trample him, O servants of Allah." So they trampled him until he died.
Det er jo sådan ret, altså en voldsom beretning i virkeligheden, ikke? Og der er jo mange af dem i virkeligheden, hvis man kigger hele kapitlet igennem. Og det handler sådan set bare om det her med, at man frafalder islam, og at man egentlig bare bliver slået ihjel, så at sige, på alle mulige mange forskellige voldsomme måder, og nogle er lidt mere kreative end andre. Pointen er, at det her, det ved vi jo. Det ved, i hvert fald hvis man er praktiserende muslim, som du jo også, at det her, det ved du jo også godt står i de islamiske tekster, og der står mange forskellige ting, og der er også alle mulige forskellige forklaringer på, hvorfor, og der er alt med, det var en anden tid, og så videre, så videre. Der er mange forskellige forklaringer på, hvorfor, men uanset hvad, så er faktum, at det står der i, og det er noget, der sender ringe i vandet ud blandt muslimer. Og det har jo en betydning. Altså så som frafalden, så forgår man, altså jeg kan da huske dengang, altså bare tanken om, at jeg skulle være frafalden, eller at jeg skulle frafalde, den var ikke engang til stede, altså bare ideen om at være frafalden, den fandtes nærmest ikke i mit hoved. Og da den så begyndte at vokse, og jeg begyndte at se, at jeg godt kunne frafalde, hvis det var, ikke? Så kommer hele det sociale ind, og der spiller det jo en stor rolle, hvilken familie man er opvokset i, og hvilket miljø og sådan noget, ikke? Altså den sociale konsekvens, kan man sige, ikke? Der spiller den del en rolle, og kan også være med til at holde folk tilbage, men for det enkelte menneske, sådan helt mentalt, der har det jo betydning, når du ved, hvad de islamiske tekster siger, ikke? Altså, så der har det en psykologisk effekt, uden tvivl, for det enkelte menneske. Så der er jeg enig med dig i forhold til udsagn. Så nævnte du også det der med fjenden. Det var bare lige for at komme ind på det. Det var jo egentlig også det, jeg nævnte i mit koranvers. Altså det her med, at man hele tiden, som muslim, så har man hele tiden en eller anden fjende. Der er altid en eller anden, der er fjenden. Hvis ikke det er den ene, så er det den anden, og så er det Vesten, og så er det, du ved, der er altid en fjende. Der er altid en kuffar. Der er altid nogen, som er ude på at skade islam. Og når man hele tiden ser folk som fjender, så er det jo netop, som jeg nævnte i det der vers derfor, ikke? Altså, så er det jo nemt at retfærdiggøre sin bedrag ud fra Koranen. Så er det nemt at retfærdiggøre drab på frafaldene ud fra hadith og så videre, ikke? Altså det er det, jeg synes, der er problematisk, at man er nødt til at gøre op med det syn, der er i islam, ikke? Altså det verdenssyn, det er man simpelthen nødt til at gøre op med, og så bare være ærlig og sige, okay, hvad vil vi egentlig helst? Vil vi synes, det er retfærdigt, at man selvfølgelig bare forlader islam, hvis man har lyst til det, uden at skulle have konsekvenser for det, ikke? Eller vil man følge de islamiske tekster og lov, kan man sige, ikke? Det synes jeg jo, ja, nu har jeg snakket rigeligt nu, de to. Ja, altså, det var så lidt noget, på den måde, en skræmmetale, kan man sige. Altså, jeg kan selvfølgelig godt komme med de her modsvar. Så jeg kan lige starte med koranverset, fordi det her fik jeg ikke adresseret, så kan jeg sagtens nævne den retning fra Al-Kafi, så omtale den, kan man sige. Så i forhold til kapitel 3, vers 28, så var det der med, at man ikke skulle tage de vantro som venner. Så det sjove er jo, når man læser de her tekster på arabisk, så har man så nogle gange naturligt, så begynder man at oversætte selv og tænke, hvordan vil man så oversætte det, hvis man skulle gøre det. Og ordet awliya i det vers kan betyde venner. Det er ikke venner. Så det er ikke ukorrekt at sige, at awliya betyder venner, men i en rigtig, i den her kontekst, så vil allieret være en mere korrekt oversættelse. Men altså, i bund og grund så er koranvers opdelt i to kategorier. Man har klare, uambiguøse vers, og så har man uklare, ambiguøse vers. Og det kan man så forstå, hvis man læser kapitel 3, vers 7. Så er den her opdeling meget klargjort. Men et eksempel, for eksempel, hvis man gerne vil høre et eksempel på et klart koranvers, så vil det være et vers ligesom Innama ilahukum ilahu, at jeres Gud er blot én Gud, eller er kun én Gud. Altså du kan ikke tolke det vers på en anden måde, hvor du så får et polyteistisk teologisk billede. Man kan udelukkende forstå det som et monoteistisk opfattelse af Gud. Og så et eksempel på et uklart vers, altså, er jo det vers, som du har nævnt. Altså når der står, at man ikke må tage de vantro som venner, er der tale om alle vantro? Er der tale om kombattanter? Altså fjendtlige, fordi altså vi befinder os jo ikke i Disneyland. Der er jo folk vil altid have fjender. Vi kan ikke sådan leve i en verden, hvor man tænker, der er jo ikke nogen fjender. Altså Vesten, du er jo, vi bor i Vesten, og jeg er født og opvokset her, by the way. Vores lande har jo fjender, og Rusland i dag er jo sådan set en fjende. Altså sådan er det jo bare.
Vi kan ikke bare sidde og ignorere det og sige, nej, vi har ingen fjender. Yeah, I don't think so. Det er en del af vores virkelighed. Men altså, er det så sådan en absolut opfattelse om alle vantro, eller er det kun nogle få? Profeten Muhammed, han havde faktisk nogle ikke-muslimske venner, altså apropos vantro venner. Der er en beretning i Kitab al-Tawhid, hvor der nævnes, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sadiqani yahudiyan. Profeten Muhammed havde 2 jødiske venner. Så der var nogle jøder, som var profeten Muhammeds venner, så forstod han ikke verset, eller var det bare noget, han glemte? Altså det var selvfølgelig, det kan vi jo ikke sige, det var en åndssvag påstand. Det har nemlig noget at gøre, at man skal forstå Koranens indhold ved at henvende sig til profetens sædvane og eksegesebøgerne. Og du nævnte jo også selv, at i eksegesebøgerne, så er det jo udelukkende fjendtlige individer. Så det er jo ikke folk, der forholder sig neutralt over for islam og muslimer. Det er i virkeligheden folk, der ønsker at skade den her religion og religionens følgere. Så fordi Tariya-princippet er nævnt i det vers. Hvorfor vil man tillade muslimer at lyve til folk, der ikke ønsker at skade? Altså hvis jeg nu for eksempel går ud i det offentlige her i landet, og så vil jeg sådan tale om islam, så er der ikke rigtig nogen, der vil ønske mig skade. Så derfor er Tariya-princippet ikke tilladt i den her kontekst. Tariya-konceptet er jo kun tilladt, hvis der er nogen, der for eksempel er bevæbnet og ønsker at skade mig, eller ønsker at tage min private sådan egen del, altså hvis jeg nu ejer et eller andet, og så vil jeg ønske at tage det, så må jeg gerne praktisere Tariya for at beskytte mig selv, eller det jeg ejer. Det er jo undtagelsen. Det er ikke enormt, at du praktiserer Tariya. Der er ingen, der siger det. Altså, så det er lige det i forhold til vers. Og så i forhold til den beretning, som du nævner fra Al-Kafi, hvor lederen af de troende, han tager sådan en mand, altså, det er korrekt nok, altså oversættelsen er korrekt nok, at han bliver taget for håret, og så tramper de den her mand. Ja, så det er et grimt billede, men det er jo ikke alle beretninger, som indeholder altså hele konteksten. Så der er masser af diktatorer, for eksempel, jeg kan huske, da ham der, hvad han hedder, Iraks diktator, da han blev for eksempel dømt, så blev han kun dømt for at dræbe, jeg tror det var sådan 100 mennesker eller et eller andet. Men når man læser diktatorens historie, så er det jo fyldt med kriminelle aspekter af hvor han har begået voldtægt og mord og whatever, ikke? Men han blev kun dømt for den ene sag, som han udførte. Det betyder ikke, at man annullerer alt andet. Så i den her, så det kan godt være, at selve konteksten af beretningen ikke er inkluderet i hele taget. Altså, by the way, den her beretning er også sand, så vidt jeg husker, det er ikke en falsk beretning. Men apropos det med retfærdighed, det skal jo også inkorporeres, når man forstår beretninger. Så det er, at han bare ændrede holdning, vil jeg mene, ikke er særlig sandsynligt, at det var det, der fik ham til at blive henrettet på den her måde. Der må være et eller andet. Fordi de her er jo historiske beretninger, så noget kan falde fra i forhold til detaljer. Og så er det også kendt, når man dømmer andre mennesker for at begå kriminalitet, så plejer man kun at udvælge et eller andet, og så dømme dem fra det. Ligesom ham der diktatoren, Iraks diktator Saddam Hussein. Han blev kun dømt for at beordre henrettelse af 100 mennesker, men han gjorde jo så meget andet end det. Han invaderede jo også lande og sådan noget. Så det er jo ikke hele historien. Nej, men altså, det er jo også tydeligt at høre, at og det er jo en meget typisk ting, du også gør nu, Mustafa, fordi du prøver jo sådan at så lidt tvivl omkring hele konteksten, nævner du, og så videre, ikke? Altså, der er noget, du ikke helt vil forholde dig til, og det er fair nok, men det er meget typisk, ikke? Altså, man læser det her, der står på sort og hvidt, og så vil man alligevel gerne prøve at forklare det på en eller anden måde, for der må jo være en forklaring, der må være en logisk forklaring, som er retfærdig, og som passer med det, som man er overbevist om, at det er fredens religion, og så videre, ikke? Så jeg forstår godt, hvad det er, men det er jo det, jeg også selv, som gik op for mig dengang, at det bliver jeg ved med at gøre. Hver eneste gang, jeg så fandt noget, så bliver jeg ved med at sådan tænke, at der må være en forklaring med det, det må være noget, jeg ikke forstår, og så bliver jeg ved med sådan at søge efter en eller anden bortforklaring i virkeligheden. Fordi hvis man prøver at stoppe op, bare et kort øjeblik, og så lige trække sig lidt tilbage, og så lige se, hvad er det egentlig helt præcis, det er. Altså vi snakker om en religion, såkaldt religion, ikke? Altså islam, ikke?
Vi snakker om en religion, som skulle være spirituel, og som skulle være, du ved, altså åbenbare sandhed. Altså det skulle være noget, som vi mennesker slet ikke kan forstå i virkeligheden, ikke? Altså det skulle være alt overskyggende, ikke? Men alligevel, så står der ting, som forholder sig til, som du nævnte her med det vers, som jeg bragte op, ikke? At står der ting, som ikke er helt tydelige og ikke er helt klare, og ting, der skal fortolkes, og alle de her fortolkninger, der så kommer, de snakker om det her med, at man gerne må lyve og bedrage, hvis man er i fare, altså hvis man er fanget af fjenden, som du også nævnte et eksempel på, ikke? Altså hvis man er fanget af en fjende, så må man gerne lyve for at redde sit liv. Og så må man gerne lade som om man er en af dem. Jeg tror faktisk også, der er en, der siger, at du også gerne du må faktisk endda lade som om, at du er en non-believer. Altså du må lade som om, at du er en ikke-troende, bare for at kunne overleve, ikke? Altså, uanset hvilken situation man står i, lad os sige, det var en religion, altså kan du selv se det? Fordi jeg kunne nemlig ikke på nogen som helst måde forene det og tænke, okay, er det en religion, eller er det sådan en manual til en krigsførsel og til løgn og bedrag, du ved, forstår du, hvad jeg mener? Altså der var ikke noget religiøst over det på nogen måder. Det er jo meget mere politisk, det er meget mere, der er så meget krig, og der er så meget taktik i det, hvor jeg slet ikke kan se det religiøse i det længere, og kunne ikke dengang, ikke? Og det kan jeg stadigvæk ikke. Og det er jo det, der gør, at jeg for eksempel ikke kan kalde mig muslim, for jeg tror ikke på det. Jeg kan simpelthen ikke stå inden for det. Der er jo rigtig mange, det her det er jo bare et vers, som vi taler om nu, ikke? Og vi kunne i princippet tale om rigtig mange andre vers også. Men kan du følge mig på det punkt i det hele taget? Og jeg kunne godt tænke mig også at høre dig og spørge dig faktisk. Altså hvad er det, der overbeviser dig om, at islam er sandheden? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Hvad er det præcis? Ja. Må jeg gerne lige adressere det, du nævnte før, så jeg adresserer det. Selvfølgelig, ja, selvfølgelig. Altså, 83 krige blev ligesom vendt mod, altså blev rettet mod Mohammed, så han har jo ikke haft et særligt fredeligt liv, kan man sige. Så man starter med 13 år i Mekka, hvor forskellige af profeten Muhammeds ledsager bliver myrdet for at tro, simpelthen. Og så vælger de så at flygte til Medina for at etablere den første islamiske stat, så at sige. Og det fortsætter sammen med 83 krige, der så bliver ført mod Muhammed. Så hvis man nu skulle tage 10 år og dividere de 83 krige, så er han næsten i krig hver anden eller 3 måneder. Så det her med, at man prøver ligesom at forstå konceptet. Jeg kan ikke sådan se, hvorfor det er svært, at man giver muslimerne sådan en slags undtagelse. At du må gerne lade som om, at du ikke er troende i det her tilfælde. Altså hvis du har en eller anden psykopat for hedningerne, der gerne vil stå dig ihjel, fordi du tror på Allah, og du tror på Mohammed, så må du gerne det er sådan lidt, oh my god, wow, I can't believe it. Det giver sig selv. Altså, det gør det da ikke. Altså, jeg er da også blevet truet, fordi jeg siger eks-muslim, men jeg vil aldrig nogensinde opfordre nogen til at ikke at stå ved, hvad de er. Altså, det vil da give meget mere mening, hvis man i Koranen sagde, at uanset om du står som en fjende, så skal du stå ved, hvem du er. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Det vil da give meget mere mening. Jeg kan da godt se, at man er nødt til, i visse tilfælde, kan man være nødt til at gøre alt muligt. Det kan jeg da sagtens forstå, sådan rent menneskeligt, kan jeg godt forstå det. Men sådan, når vi snakker om, at det er en religion, og det er en tro, og det er, du ved, alt det, som det bliver bygget op på, så kan jeg ikke se det. Så er man da nødt til at stå ved, hvem man er, og så dø med oprejst panden i virkeligheden. Forstår du, hvad jeg mener? Og det er jo også mærkeligt, fordi der er jo så meget martyrsnak i islam, men lige her, der må man gerne lyve og bedrage. Altså, det giver ingen mening for mig. Forstår du, hvad jeg mener? Der er noget, der modsiger hinanden der, i hele essensen af islam, ikke? Altså, det gør, at det er måske en misforståelse, men man skal ikke lyve. Så du må gerne. Du må gerne, ja. Fordi det er jo tilladt, ja. Det er tilladt, ja. Det er tilladt, så det skal også lige forstås. Altså, jeg kan sagtens bare ignorere de der hedninge, eller hvem det nu måtte være, der ønsker at skade mig, fordi jeg må gerne faktisk dø for islam. Men det er bare fordi, at man ikke sådan kan tvinge folk til at miste livet, især når der er så få. Dengang ikke, der var virkelig få, altså vi snakker om få 100 mennesker. Hvis de nu alle sammen skulle, de er absolut skulle fortælle dernede om deres religion, så vil de jo bare blive udryddet. Altså så vil hedningerne bare kunne finde, hvem de er, og så er sagen overstået. I dag, så er vi jo næsten 2 milliarder mennesker, og så er vi en styrke i den her verden. Man kan ikke sådan, you can't mess with us, som man siger. Det er noget andet, og det er også, ja, men det er også derfor, at det kommer til udtryk på andre måder. Ja,
Jamen, det er jo også derfor, det kommer til udtryk på andre måder i dag, ikke? Altså, sådan helt praktisk, hvis man kigger ud, altså den her måde at bedrage på, og lade som om man er en af de andre, den kommer der til udtryk dagligt, sådan som jeg ser det. Altså folk, der sådan taler med 2 tunger og så videre for at passe ind, de gør det ikke, fordi de frygter for deres liv, ligesom man måske gjorde under profetens tid, men de gør det af andre årsager, som de retfærdiggør med islam i hånden, altså med Koranen i hånden, ikke? Ved at smire sig ind alle mulige steder. Altså, der er mange eksempler. Jeg er jo meget tit efter de der såkaldt moderate muslimer, ikke? Altså, fordi de gør det ekstremt meget, ikke? Men der var faktisk lige noget, jeg lige ville påtale, fordi nu nævnte du de her 83 krige. Ja. Tror du, altså helt op, det ved jeg tror selvfølgelig oprigtigt på det, men synes du ikke, det lyder underligt, at den her profet, han bliver angrebet 83 gange, altså 83 krige. Synes du ikke, det lyder underligt? Og så samtidig udvider det islamiske, det var jo, jeg tror det er ikke det hurtigst voksende rige nærmest, ikke? Altså det islamiske, ikke dengang. 83 krige. Og du tænker, at hver krig, det har været profeten Mohammed, der har været den uskyldige eller offeret, som har forsvaret sig selv, eller forsvaret et folk. Det er du overbevist om? Jamen, jeg tror ikke, at han er en person, der initierer en krig sådan uden at ønske beskyttelse af det islamiske samfund, der eksisterede dengang. Det tror du? Altså, i bund og grund, ikke? Don't hate the player, hate the game, som man siger, ikke? Fordi, okay, muslimerne var bare virkelig gode til at gå i krig, så det er jo ikke vores skyld. Altså, det er jo, han var en dygtig... Profeten Mohammed var en dygtig krigsherre, det er der ingen tvivl om. Altså, det er slet ikke det, jeg snakker. Altså, han var en dygtig krigsherre, det er der ingen tvivl om. Absolut. Men det gør det jo bare ikke, altså, det gør det jo ikke bedre, kan man sige, fordi vi taler jo om en overbevisning, som du selv nævner, mange millioner mennesker har og abonnerer på og dyrker i en sådan grad, at de er villige til at følge den til punkt og prikke, og dermed også dræbe frafaldende, og så videre, ikke? Altså, forstår du, der er jo et problem i det, hvis man så ikke forholder sig til, hvad det egentlig er, man har med at gøre. Fordi så er det jo en decideret magtkamp, vi er ude i, ikke? Altså, som vi også snakkede sidste gang, da vi havde den her diskussion om det med at dræbe frafaldende. Jeg nævnte jo, at den overbevisning, jeg havde, der er uenighed om hvorvidt man overhovedet må etablere en islamisk stat under vores tid. Jeg nævnte jo nemlig, at jeg ikke anerkendte det. Altså, man skal have en ufejlbarlig statsleder for at etablere en islamisk stat. Så jeg vil aldrig under nogen omstændigheder mene, at det vil være teologisk set retfærdigt at henrette folk som dig, eller frafaldende, eller whatever. Så altså, den her hele diskussion er bare rent sådan... Ja, men det er jo også fordi, nu taler du jo ud fra dit, altså for dig som person, ikke? Og det synes jeg er fint, at du gør det. Det synes jeg faktisk er rart, og det synes jeg, du skal gøre noget mere, helt klart. Altså tale ud fra dig som person, ikke? For jeg tror jo helt klart på, at der sidder rigtig mange derude, som er altså muslimer, som hvis de fra et personligt perspektiv selv skulle tale, så vil de ikke have noget imod, at folk de frafalder. De vil ikke have noget imod, at folk er homoseksuelle, eller de vil ikke have noget, altså som menneske vil de ikke have noget imod det. Men det er jo der, islam er et problem, fordi islam går ned, og for de fleste mennesker, der formørker det der sind på en måde, som hvad skal man sige, dækker over deres eget. Altså så er de ikke tro mod sig selv, forstår du, hvad jeg mener? Så kommer der noget andet ind over, og så taler de ud fra det. Samtidig med, at der er også nogen, der sådan helt bevidst bruger det politisk, altså islam, ikke? Til at indføre lovgivning og så videre. Og det er jo et kæmpe problem. Og så jeg tror på, hvis du siger som menneske, at du ikke har et problem med, at folk de frafalder islam, eller du ønsker ikke nogen død. Det tror jeg gerne på. Jeg tror, at langt de fleste mennesker i verden er fredelige. Men den ideologi, du abonnerer på, er ikke fredelig på nogen som helst måde. Det er sådan, nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror ikke, islam er fredens religion. Islam er, altså... Men hvorfor abonnerer du så på det? Du er fredelig. Hvorfor abonnerer du så på det? Du er jo fredelig. Jamen, jeg er fredelig, når altså, fordi normen er jo, at man skal være fredelig. Det er jo det, man skal, det er jo det udgangspunktet er. Man skal jo reagere på en fredelig måde. Som det også nævnes i Koranen, hvor sol og regel, og ligesom danne pagter med folk, og sikre sådan en fredelig kontekst, det er bedre, end at skulle gå i krig. Og som nævnes der faktisk også nogle vers, hvor Gud nævner, hvor huwa kurhun lakum. Det vil sige, når I bliver beordret til at gå til krig, så er det noget, som I hader i jeres sind, altså inden i jer, fordi mange af de her
første krig, det var faktisk blandt familiemedlemmer. Altså, du vil have muslimernes side, som vil have nogle familiemedlemmer, og så vil du have hedningerne på den anden side, som vil have der var relateret altså med hinanden. Så det var sådan virkelig, virkelig hårdt at skulle gå i krig med folk, du var i samme klan med, og i samme familie og så videre. Så det er ikke noget, som oprindeligt burde give glæde til dig, at ligesom krig af islam indebærer krig. Det er bare en virkelighed derude. Der er bare onde mennesker. Altså, hvad skal vi gøre? Altså, det er ligesom lige nu, vores stat finansierer en krig i Ukraine. Altså, vi er jo ikke som sådan fredelige i sig selv. Når vi betaler skat, så er det en del af vores skattepenge ryger til at finansiere krig. Så det er jo lidt hyggeligt, at hele tiden sidder de vestlige værdier og danske værdier. By the way, I live here as well. Jeg bor også her. Men I finansierer jo også krig. Så jeg forstår ikke, hvorfor du... men det er jo også nej, fordi det er jo meget interessant, at når vi taler om islam, så bliver det stillet op imod de vestlige værdier. Det gør jeg jo også selv, altså det er jo helt, og det er jo meget interessant, at det gør det, og det viser jo i virkeligheden også, at islam jo ikke er en religion, at det er en politisk ideologi i virkeligheden, ikke? Fordi ellers ville vi ikke stille det sådan op imod Vesten hver gang, og det gør vi helt automatisk. Jeg gjorde det selv til at starte med, og jeg gør det stadigvæk. Og du nævner også her, ikke, altså at med Ukraine og Rusland og så videre, og der er jo bare en væsentlig forskel. Altså man kan sige, for eksempel i Danmark, der kan du godt sige, Mette Frederiksen, hun er så langt ude, og hun tager fejl, og regeringen, de kan ikke finde ud af noget som helst. Du kan sige og ytre dine meninger, og du kan lade være med at stemme, og du ved, så der er noget frihed i det, men det kan du jo ikke i islam. Altså der følger du islam, eller gør du ikke? Forstår du, hvad jeg mener? Så der er en væsentlig forskel. Altså du abonnerer jo på et livssyn, det gør vi jo ikke. Altså jo, vi abonnerer på demokratiet i Danmark, klart, men det betyder ikke, at vi abonnerer på den siddende regerings beslutninger. Altså det er jo ikke sådan, at vi siger, det går vi også ind for. Nej, vi synes, at den siddende regerings beslutning er helt forkert, men vi går ind for, at deres ret, du ved, den demokratiske ret til, at det bliver valgt og så videre, ikke? Det accepterer og respekterer man jo. Så der er jo en helt klar forskel, forstår du, mener. Men det er meget interessant, at man stiller det op imod hinanden, ikke? Altså islam og demokrati for eksempel, at man sætter det op imod hinanden, fordi det er en politisk ideologi, det er en religion. Det var ikke min sammenhæng. Altså, jeg har jo ikke... altså, islam i dag kan, ifølge min overbevisning, ikke indebære noget politisk overhovedet. Så det er udelukkende teologisk. Fordi for at etablere en stat, apropos politik, så skal der være en ufejlbarlig leder. Og den leder er ikke let til. Altså, vi kan ikke tale med den 12. efterfølger af profeten Muhammed og sige, etablere en stat i dag. Det kan ikke lade sig gøre. Så at tale om islam som politik. Jeg tror også, vi kom også lidt ind på den snak sidste gang. Gjorde vi ikke det der med om du mente, der så ikke var nogen muslimske lande overhovedet i verden? Jo, altså der er lande, der indeholder muslimer, men der er ikke en islamisk stat i dag. En islamisk stat, nej, lige præcis. Og det behøver man vel heller ikke, gør man det? Altså behøver man en islamisk stat som sådan? Altså når der er muslimer over hele verden, hele jordkloden, ikke? Der er der jo muslimer, som også sidder i Folketinget og på politiske poster og så videre, ikke? Og er en del af verden på den måde. Behøver man så en islamisk stat, tænker du, hvis du sådan tænker umma, ikke? Altså behøver man så en islamisk stat? Jamen altså, det er jo det, vi som alle muslimer oprigtigt ønsker. Altså en stat, der styres af personer som Jesus og den 12. efterfølger på profeten Muhammed. Altså det er jo forbilledet. Det er jo det bedste, man kan have, fordi så har man ufejlbarlige statsleder, i stedet for, skal... Men alle er godt klar over, at det ikke er realistisk. Det kan ikke helt lade sig gøre. Er der mange, der tænker, mange muslimer, der tænker, det er ikke realistisk. Det kommer ikke til at ske. Hvad er så det næstbedste? Ja, altså det er jo nemlig der, hvor kritikken også ankommer, og så vil jeg nok sige, at hvis man nu befinder sig i et muslimsk samfund, i et land, hvor flertallet er muslimer, så burde man lovgive og sætte nogle rammer, der sørger for, at folk skubbes hen mod islamisk etik og islamisk levevis. Altså, hvis nu for eksempel snakker om Saudi-Arabien, altså alle er sådan set muslimer, så vil det give mening, at man laver nogle love, nogle regler, der sørger for, at folk overholder islamiske regler, uden at benytte straffemetoderne for eksempel. Så jeg vil ikke sørge for implementering, at man skal have hænder og stening og drab af frafaldne eksempelvis, og blasfemilov, sådan nogle ting. Altså at man
at man kan sætte nogle andre straffemetoder, eksempelvis fængsling, eller bøde, eller hvad det måtte være. Fordi så der er man noget, der kaldes Dawlatul Ijtihad, hvilket betyder staten, der er baseret på vores opfattelse af islam. Du kan ikke kalde det en islamisk stat. Fordi for at det er en islamisk stat, så skal man have en ufejlbarlig statsleder. Altså kalifen skal være ufejlbarlig. Og fordi det ikke er gøre i dag, så kan vi ikke have etablere det. Men det vil jo så også kræve, at flertallet i sådan et land, i sådan en befolkning, flertallet af de muslimer, at de jo så også tænkte, ligesom du gør, at man ikke skal straffe frafaldende, man ikke skal straffe homoseksuelle, man ikke skal, du ved, det kræver, at flertallet jo også tænker sådan, og tør at sige det, og tør at sige det åbent, ikke? Ja. Altså omkring halvdelen af, nu taler jeg jo sådan udelukkende teologisk, jeg er faktisk lidt ligeglad om, hvad lægmænd tænker, fordi at teologerne, det er dem, jeg forholder mig til. Så halvdelen af teologerne er omkring ved det synspunkt, jeg har. Altså det der kaldes ta'dil ba'd sharia, det vil sige, at man dropper nogle af de her straffemetoder under okkultationsfasen, som vi befinder os i. Så for eksempel en stor del ved navn Sayyid al-Khonsari, han er sjovt nok Sayyid Khomeini, så jeg kender godt om Sayyid Khomeini. Sayyid Khomeini, han er stifteren af det nye Iran, kan man sige. Den lærte, som Sayyid Khomeini lærte under, jeg lærte islam under, han hedder Sayyid Khonsari, og han mener for eksempel, at man ikke må etablere de her straffemetoder i dag. Og så har vi nogle virkelig store af det, ligesom Sheikh Tosi. Sheikh Tosi, han er, ligesom... Men hvordan går det så? Hvordan synes du, det går så? Fordi jeg har jo hørt fra mange andre, også praktiserende muslimer, som jo også taler lidt i samme retning, som du gør nu her, ikke? Altså, hele den her fortælling med, at der er mange interne diskussioner, det er der jo også blandt muslimer, selvfølgelig er der interne diskussioner og uenigheder om for eksempel strafferamme og så videre, ikke? Der er mange sådan, men helt grundlæggende, der er alle jo enige i det grundlæggende, altså islam, ikke? Det er et grundlag, kan man sige, ikke? Der er de jo enige, men hvordan synes du så, det går? Fordi jeg har jo hørt i nogle år efterhånden nu, at der er de her diskussioner, men jeg synes ikke, det er sådan, det ændrer sig ikke rigtigt, hvis du kigger ud. Det er jo ikke fordi, de her teologer, som måske har nogle synspunkter, som kan gøre islam lidt mere spiseligt i virkeligheden, for det er sådan, jeg opfatter det, at det er det, der er forsøget, ikke? At man prøver at gøre det lidt mere spiseligt for den vestlige verden, fordi man prøver ligesom at adoptere nogle værdisæt fra Vesten, for eksempel det her med ikke at slå frafaldende ihjel og så videre, ikke? At man prøver at adaptere noget fra Vesten af, som jeg jo synes, som udgangspunkt er fint, er godt, men jeg synes ikke rigtigt, det sker i praksis. Det oplever jeg ikke. De synspunkter, jeg har, de har sådan set, at når jeg nu taler teologi, jeg er jo selvfølgelig et produkt af det samfund, som jeg befinder mig i. Jeg er født og opvokset, så jeg blev også opdraget i de danske daginstitutioner, så jeg er jo ikke fra Mars. Men pointen er bare, det var stadig mange glemmer, at man bare fordi jeg har langt skæg og langt hår, så tænker man, han er sikkert. Så hedder du Mustafa, det er helt. Men pointen er bare, at det er også en misforståelse fra din side, så du tænker, at når jeg for eksempel nævner noget, så kommer det fra Vesten, eller så kommer det fra nogle vestlige idealer. Sheikh al-Tosi, som jeg lige citerede, han døde næsten 1000 år siden, og han har den holdning, som jeg har i dag. Så det er jo ikke, det har intet med Vesten at gøre som sådan. Det er en reel teologisk diskussion. Og jeg påstår ikke at have den absolutte sandhed, by the way, fordi den anden holdning om, at man gerne må etablere en islamisk stat uden en ufejlbarlig leder, den er også legitim. Så det er ikke en forkert holdning. Det er bare ikke den holdning, som jeg abonnerer til, fordi jeg mener bare, der kan gå så mange fejl. Altså vi kan dræbe uskyldige mennesker i den her sag, altså fordi islam indebærer jo også henrettelse. Så det at skulle dræbe et uskyldigt menneske, det er jo ret alvorligt. Så derfor kan jeg ikke rigtig... men hvis man ikke ser den som uskyldig, det er jo det, der også ligger i det, ikke? Altså man ser jo ikke frafaldende som uskyldige, bare fordi de har frafaldet. Som du også selv nævnte det her med, jamen, hvad gør de så efter de har frafaldet? Er de ude på at sabotere, eller går de imod, går de over til fjenden, alle de her ting her, ikke? Som, man ser dem jo ikke som udgangspunkt som uskyldige. Men i forhold til det her med, at der er en chef for 1000 år siden, som tænker lidt det, som du siger her også i dag, ikke? Selvfølgelig er det da noget, der er adopteret fra Vesten. Altså, der var jo også andre imperier og andre riger rundt omkring dengang også, ikke? Så selvfølgelig er der noget, der er blevet... Altså, vi lærer jo alle sammen af hinanden på kryds og tværs i hele verden, ikke? Det er ligesom man også i Europa også har fået noget fra andre dele af verden og så videre. Så selvfølgelig adopterer man noget fra hinanden. Men det, jeg sådan taler om, det er jo den politiske islamiske bevægelse i dag, hvor meget man prøver at adaptere fra Vesten.
og prøve at gøre det mere spiseligt, ikke? Altså, og det gør man jo. Man prøver selvfølgelig at gøre det inden for islam, altså for at kunne, man skal også kunne forsvare det teologisk, når man gør det som muslim. Der skal du jo også kunne forsvare det teologisk set, ikke? Så derfor taler man også ud fra islam, når man så gør det. Men der er jo ikke noget teologisk grundlag for at gøre det. Er der det? Kevin, sekularismen og liberalismen, altså de her principper er jo fra John Locke, altså liberalismen er jo fra John Locke, det er sådan fra næsten 1800-tallet, så en sheikh med navn Sheikh Dosi, 2000 år siden, han har ikke taget nogle vestlige idealer om skelning mellem stat og kirke, og derfor skal vi droppe nogle af de her straffemetoder, og det har han så taget fra Vesten. Vesten, de implementerede straffemetoder full on, altså alle de her problematiske aspekter, du har for det med islam, med erobring og sådan noget der, de kristne, de var full out i gang med det, ikke? Det er ikke noget, der er særligt for kalifatet, altså jeg anerkender men der er jo stadigvæk den forskel, at kalifatet netop vokser så stort og så hurtigt, ikke? Altså, som jeg nævnte før, så profeten Mohammed, han var jo en god krigsherre, en dygtig krigsherre, ingen tvivl om det, han var god til det, ikke? Og det er også derfor, jeg ikke køber den der med, at det var ham, der var den undertrykte og blev angrebet i 83 krige. Det er jo stik modsat. Det var ham, der gik ud og erobrede og tog sexslaver og så videre, ikke? Der er mange ting, som man er nødt til at forholde sig til. Altså det kan man ikke benægte. Jeg ved godt, det gør man, men så det er jo også, og det er jo fordi, det er et narrativ, der bliver fodret til muslimer, det her med, at man er den undertrykte. Det er helt grundlæggende, der er i det. Og hvis man ikke gjorde det, så ville der ikke være så mange muslimer i dag jo. Så ville man jo frafalde. Det tror jeg på. Der er jo ikke nogen. Ja. Han var jo bare god til det jo. Altså det er jo ikke hans skyld, at Mohammeds fjender var dårlige til at gå i krig. Altså skal vi se muslimer som undskyld for det, eller jeg forstår ikke, hvad problemet er. Det siger jeg heller ikke. Altså, jeg vil bare lige kommentere det. Du køber ikke islams historiske præmisser om, at Mohammed var undertrykt, fordi han vandt alle de her krige. Ikke i den grad. Man kan sagtens besejre undertrykkeren. Det kan man jo godt gøre. Det er jo ikke ulogisk. Ja, så, men du nævnte lige noget om sexslaver. Hvad? Ja, kan du bevise den påstand? Altså, du har vel hørt om de sexslaver, han havde, ikke? Eller de slaver, han så havde, som, altså Mariam, og hvem var der mere? Nu skal jeg se, om jeg kan finde alle navnene på dem. Der var jo, der var to af dem, han også giftede sig med, så vidt jeg vil huske, ikke? Var det 2 eller 3, han giftede sig med også? Altså, der var kun den ene, der var en jødeinde ved navn. Maria var der, og så var der, hende jøden, hvad var det, hun hed? Fordi der var, Maria, det var den ene, ikke? Sofia, der er Ahuyay, sådan Akhtab. Men du kalder dem sexslaver. Ja, sexslaver, ja. Ja. Men du skulle kunne bevise den påstand. Altså, det er jo helt vanvittigt, synes jeg. Du skulle kunne bevise, at de var sexslaver. Du er ikke bare sexslaver, altså hurtigt løber afsted. Det er jo ret. Det skal man kunne bevise. Ja, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde en hadith til det så med det samme. Altså, helt seriøst, du har ikke fået, du tror ikke på, at der profeten han havde sexslaver, eller at der var sexslaver generelt der? Sexslaveri eksisterede helt klart, men jeg tror ikke, at Mohammed eller islam tillader, at man kan købe en tjenestepige, en slaveinde, og så bruge hende som et sexobjekt. Det skal du kunne vise. Fordi selv Ibn Taymiyyah, som er nok den vigtigste lært for salafister, og de kaldes for de mest konservative, nej, det er dem, der har fundet på IS, ikke? Han nævner i Majmu' al-Fatawa, وَأَمَّا إِكْرَاهُ الْإِمَاءِ فَإِنَّهُ مُثْلَى. Det vil sige, at hvis du tvinger dig selv på en slaveinde, at du tvinger hende til sex, så er det samme som at begå lemlæstelse. Og det er jo et af de værste synder, man kan begå. Så der er ikke nogen, der tillader voldtægt til slaver. Det er jo, altså profeten, han forbød slaveri var da også meget almindeligt. Altså slaveri, det er jo ikke noget hemmeligt i. Nej, det anerkendte jeg også sidste gang, men det med, at man har en slave, som man kun bruger for sex, altså at man siger, du er sexobjekt, jeg bruger bare dig, så snart jeg har seksuelle lyster, så bruger jeg bare dig. Det findes ikke, det koncept eksisterer ikke. Altså det er ikke tilladt. Nej, men jeg leder lige med fuld knald på her, og jeg skal nok finde den til dig. Ja. Fordi der er faktisk en del hadith, som også beretter om det.
Skal vi se ham. Og i det hele taget, man kan, altså i det hele taget det, at han havde 11 koner, hvad tænker du om det, at han havde 11 koner? Hvad tænker du om tanken ved det? Jamen altså, beretningerne forklarer det, fordi at han prøvede at skabe en masse pagter og sådan alliancer med en masse mennesker. Så det gjorde man bare ved at blive gift. Der er også en beretning fra en kendt Abbasid kalif, hvor han blev spurgt, Banatuna, men hun er noget af den stil, altså jeg kan ikke huske de præcise citater, men han sagde noget med, at I har nogle døtre, hvem skal de så blive gift med? Så svarede den her kalif, de skal blive gift med vores fjender. Altså vi skal simpelthen sørge for at danne så mange alliancer, som vi overhovedet kan, ved at via ægteskab, og det gjorde man bare. Altså sådan var det bare på den tid, hvor man sikrede politiske alliancer og hvad ved jeg, via ægteskab. Så det er ikke udelukkende fordi, men nu har jeg bare adgang til en masse kvinder, som jeg ikke har sex med. Altså, det er jo virkelig... Der var noget alliance i det, man kan sige. Det er jo også noget, det vi kom ind på sidst med Aisha, ikke? Altså, at det er jo også helt klart en alliance, han lavede der med Abu Bakr. Men som Aisha, så var det bare for at teste nationen. Altså Abu Bakr er sådan set ligegyldig som person. Men han blev sådan set gift med Aisha som en test til nationen. Fordi hun er rigtig god. Ja, hun er rigtig problematisk som person. Hun er yderst problematisk. Ja, men det siger du selvfølgelig, fordi du siger det med på, men sunni-muslimer ser jo ikke som en test til nationen. Nej. Men det er jo også opfattet. Jo. Men det handler bare om at... Jo. Skal jeg se, nu skal jeg lige have fundet den. Ja, det gør det. Det er bare. Men okay, så jeg er helt med på, at det selvfølgelig også er alliancer og praktiske årsager, at han giftede sig med 11 kvinder, men benægter du så, at der ikke var noget seksuelt i det så, i forhold til... Nej, overhovedet ikke. Selvfølgelig har han sammenlagt med nogle af dem, men sådan en som Aisha for eksempel, apropos, ikke? Det var mega usandsynligt, at han overhovedet... Men hvad baserer du egentlig det på, når du siger, at der ikke var noget sex? Altså det er vel også noget, du skal bevise. Nu sidder jeg og leder, og jeg skal nok finde den til dig. Hvis ikke jeg finder nu, altså. Ja. Altså hun var konstant i menstruationsmode. Hun var... Det nævner hun selv, by the way. Så før nogen tænker, hvorfor siger du sådan noget, og det er mega... Altså sådan... man siger... Jeg krydser nogle grænser her, og jeg bør ikke sige sådan noget. Men hun nævner det selv, at hun var sådan i konstant menstruationsmode, og hun må ikke have sex med en kvinde, der har demens, altså det er ikke tilladt. Men og så kan man også læse, at hun er mega jaloux. Så hvis profeten for eksempel vil kysse sin datter Fatima, så vil hun sådan være mega jaloux over det. Så man kan i hvert fald læse mellem linjerne, at hun ikke har haft nogen form for kærlig kontakt med profeten, og så prøver hun at vise fred på grund af det, kan man sige. Men og hun fik heller ikke børn fra ham, så hvis hun var så ung, og de havde seksuelt samkvem, så ville hun da i mindste få et barn. Jeg har lige fundet en godt nok her, men det er ikke den, fordi jeg har nemlig en i tankerne, som jeg selv kan huske, da jeg læste den, og tænkte, what the fuck, ikke? Men der er i hvert fald lige den første her, jeg lige kan finde, og jeg skal nok sende flere til dig, hvis du virkelig ikke har fået den med. Skal jeg lige prøve, om jeg kan få den op her. Vi kan også godt præsentere noget andet evidens, hvis jeg en der Maria. Sunan an-Nasa 39-59. Jeg ved selvfølgelig ikke, om du anerkender den, fordi du er også shia-muslim, så det skal jeg... Du kan godt læse beretningskæden op, så kan jeg lige høre om, hvad vi så der er snart beretningskæde. Det er lige det er før beretningen, så er der sådan noget af beretninger. 2 sekunder. Skal de have den ind på den ordentlige side her? Yes, on the big screen. Men profeten havde jo også børn med andre kvinder, for eksempel Maria, kopten fra Egypten, så han kunne sagtens få børn. Hun var jo også slave. Ja, det var hun. Og så giftede han sig med hende. Ja. Så nu
tror jeg, hvis jeg kan få den op på skærmen. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med computeren. Nu får jeg lige op på skærmen her. Men jeg skal nok lige finde nogle flere, fordi jeg laver faktisk en liste over det på et tidspunkt med de der... Fordi jeg prøvede at finde ud af, hvor mange sexslaver han egentlig havde, altså hvor mange af hans koner, der egentlig havde været slaver inden det, og så videre. Det prøvede jeg at lave en liste, og så faldt jeg så over flere kvinder, som havde, som var sexslaver, ikke? Men hvis vi tager den her først. Jeg ved ikke, om du kan se hos dig nu. Jo. Jeg kan godt lige forstå den, jeg kan ikke se. Du må også bare læse den op, hvis det er. It was narrated from Anas that the messenger of Allah had a female slave with whom he had intercourse. But Aisha and Hafsa would not leave him alone until he said that she was forbidden for him. Then Allah, the Mighty and Sublime, revealed, O Prophet, why do you forbid for yourself that which Allah has allowed to you until the end of verse? Ja, der er du læser jo fint arabisk, så du kan næsten læse og se, om den er oversat korrekt, men det er inden for sunnah.com, men det ja. og det er en, men der er nogle andre, og jeg skal nok sende det til dig, så du ved, hvad det er for nogle, jeg har set, og så kan vi jo prøve at tale med dem om dem, ikke? Men der er bare mange beretninger, der helt klart peger hen mod, at han havde 6 slaver, han havde altså kvindelige slaver. Slaveri var generelt helt udbredt og anerkendt i islam, ikke? Men der var kvindelige slaver, som han havde sex med. Det er helt almindeligt, og det er jo sådan nogle ting. Jeg afviser ikke, at han ikke havde sex med slavinder. Den beretning er sand, og jeg anerkender det. Men du sagde sexslaver, og vi ved jo godt, hvad en sexslave er. Hvor de her kvinder fra Bosnien, de blev taget af de serbiske lande som sexslaver, fordi de blev sådan brugt. Men jeg sagde... Men ikke, at man har samtykke med og så sex. Det er ikke en slave. Det er ikke en sexslave. Men jeg vil lige gerne citere en beretning, der understreger, altså, hvor meget profeten han overholdt samtykke. Du har vist også mulighed for at smide den op på skærmen hos dig, skulle du gerne have. Der er sådan en, der hedder Present. Men jeg kan ikke huske Sabikin, jeg kan huske indholdet af beretningen. Jeg kan sagtens sende den til dig efter. Okay, ja. Den er også helt kærlig, og det er en sand beretning. Profeten han blev gift med en kvinde, og så kom Aisha i billedet igen, og hun er igen ude at se jaloux. Så sagde Aisha til den her kvinde, som profeten blev gift med, at hvis profeten han kommer tæt på dig, så skal du sige, jeg søger tilflugt hos Gud fra dig, altså A'udhu billahi mink. Og hun var ikke særlig intelligent, kan man sige, fordi det er jo klart, at sådan et udtryk vil jo ikke tænde nogle mænd på nogen tilpas måde. Og det gjorde hun, så snart profeten han ligesom kom nær hende, så sagde hun det udtryk, A'udhu billahi mink. Og da hun så sagde det, så sagde profeten, så er vi skilt, så ægteskabet overstået. Hvis han nu var den her type, der voldtog, og der var fuldstændig ligeglad med samtykke, og der havde sexslaver, så vil han da være ligeglad med, hvad hun siger. Han vil så sige, at jeg skal have sex, og det skal være nu, og jeg er fandme ligeglad med, hvad du siger. Så den her påstand med, at man kommer frem og siger, at han var sådan en voldtægtsforbryder, og sexslaver og sådan, det er jo ahistorical, og det går imod de selv. Nej, det gør det egentlig ikke, fordi jeg kan godt følge dig i logikken, som du siger, der er helt klart, men du glemmer jo lige det faktum, at sådan rent psykologisk, også hvis du kigger ud på andre nutidige sager, altså en voldtægtsforbryder er ikke altid sådan en type, altså voldtægtsforbryder er også, altså psykopater er sådan nogle, der er meget flinke og mingler ind blandt andre mennesker helt almindeligt, du ved, altså narcissistiske træk har også, altså det behøver ikke at være sådan en brutal, du ved, savage, der render rundt og bare, du ved, boller alt, der har en puls. Så behøver det ikke at være, altså en psykopat er også sådan en, der er meget smirrende og charmerende og så videre, ikke? Altså, så jeg tror, der er den fejl at antage, at bare fordi han har sagt noget godt, eller gjort noget, som måske er godt, du ved, at det så er hvad skal man sige, at det understreger, at han ikke har haft sexslaver, for det har det ikke. Forstår du, mener? Det er jo lidt ligesom at sige, okay, nu skal jeg lige sige, ham, hvad hedder han? Nu sammenligner jeg selv med dansk politik, ikke? Men ham, Jeppe Kofod for eksempel, ham politikeren, der var sammen med en 16-årig pige og sådan noget, ikke? Ja, altså, han virker da måske heller ikke sådan umiddelbart som sådan en du ved, en hulemand eller sådan et eller andet, du ved ikke? Han virker også som en meget stille og roligt flink, men alligevel
så var han sammen med en 16-årig pige, forstår du, hvad jeg mener? Altså, det er ikke altid, man kan se på folk ud fra de gode handlinger, hvad det egentlig også gemmer på, forstår du, hvad jeg mener? Og det er også det, jeg synes, der er problemet med islam generelt, og især med Koran, fordi så kan du læse nogle ting, som giver meget god mening, og som lyder godt, isoleret set, men hvis du tager hele billedet, så virker det lige pludselig som sådan en måde at lokke folk ind. Altså alt det gode i islam, som jeg altid får smidt i hovedet og siger, der står det her og det her. Ja, men det nytter ikke noget, når hele billedet det er, at jeg kommer ind til det her. Forstår du, hvad jeg mener? Altså man kan ikke få det ene, uden at få det andet med ind. Det er sådan, jeg ser det, ikke? Og det er det samme med profeten. Altså der er mange ting, hvis man begynder at undersøge hans historie, der er mange ting, som ikke giver mening. Det vil et godt menneske ikke gøre. Sådan ser jeg det, ikke? Ja, altså mit argument med den beretning, det var jo nemlig, at det vil være et perfekt tilfælde. Altså du er isoleret med en kvinde, du er også gift med hende, så folk kan ikke rigtig sådan bruge voldtægt, men især på den tid, altså marital rape var ikke engang noget sådan historisk set, det var kun op i 80'erne, tror jeg, hvor man introducerede marital rape, altså at man kan voldtage sin hustru. Det var ikke rigtig noget, man kunne før. Så det her det vil være et perfekt tilfælde, altså hvis man nu var den her kendte voldtægtsforbryder, at man er isoleret med en kvinde, at man bare giver den løs, ikke? Altså, hvorfor endte han så med at blive skilt fra hende? Hun var også kendt for at være en attraktiv kvinde, som der også nævnes i beretningen. Så det giver ikke super meget mening, at man nærmest har sådan en bipolar-agtig, at man på nogen som helst tilfælde sammen med sexslaver, og så i et andet tilfælde, at man giver med en attraktiv kvinde, og så siger hun det her, og så siger han afsted med dig. Og hvorfor vil han gøre det? Det giver ikke super meget mening på. Ja, men det kan godt følge af, og det kan jeg heller ikke svare på lige på stående ben, det er klart, eller stående fod. Men det kunne man jo undersøge selvfølgelig, hvad det går ud på. Men min umiddelbare bud er jo, at ligesom der også står, der er også sådan en hadith omkring, at han så en jødisk kvinde redde en hund, eller sådan noget andet, kan jeg huske. Prostitueret kvinde? Ja, var det ikke en jødisk kvinde, der reddede en hund, og så der var et eller andet, jeg kan huske, så skånte han hende sådan et eller andet. Ja. Nå, var der... altså jeg vil høre, jeg er i hvert fald, nu lægger jeg, altså jeg har sådan speech impediments, så det er sådan lidt mega svært, men anyways, i nogle beretninger, så nævnes der, at der var sådan en historie fra israelitterne, Israelites, det er det nemmere at sige på engelsk, israelitterne, hvad skal man sige det? Anyways, de berettede nemlig om en prostitueret, der hjalp en hund, og så opnåede en paradis, fordi han gjorde det. Men jeg har ikke hørt om det. Ja, men det er det, jeg tænker på. Og når man hører den, så tænker man også om, det er et godt menneske, der vil gøre sådan, ikke? Altså det kan jo sagtens følge logikken i. Ja. Men når man så stiller det op ved siden af alt det andet, der er af beretninger, så er der jo bare mange ting, der kolliderer med hinanden. Der er mange ting, der ikke giver mening. Selvom jeg jo selvfølgelig som udgangspunkt mener, at alle mennesker jo er lige af alt, ikke? Altså det handler også om balance mange gange, men der er bare nogle ting, som fylder for meget. Altså det er lidt ligesom, hvis jeg siger til dig, eller hvis jeg gør noget godt for dig, kan man sige, eller viser en god side af mig selv, men så samtidig lige det har, du ved, et skelet i skabet, der hedder, jeg har slået folk ihjel, eller du ved, jeg har begået voldtægt, og sådan nogle ting, så er der noget, hvor du som menneske vil sige, okay, hvad opvejer jeg, hvad fylder mest, ikke? Altså, at jeg bare er flink ved dig, og kan sige rød grød med fløde og sådan noget, eller at jeg har slået nogen ihjel. Forstår du, mener? Der vil jeg vil personligt sige, okay, det kan godt være, du er flink, men ellers tak, du ved, ikke? Ja, det kan jeg godt forstå, altså hvis der er en person, der har de her modsigende aspekter, hvor de kan være høflige på et tidspunkt, og så kan de være meget aggressive, eller nærmest kriminelle. Det er bare humørsvingninger, kan man sige, men det er, der er bare nogle... meget ekstremt. Altså, at man på et tidspunkt kan være mega høflig, og så på et andet tidspunkt begår man voldtægt. Så bare venner, ja. Så kan det godt være, at man skal få noget hjælp, ja, præcis. Vi kommer også lidt på tidsspor, kan jeg sige, men... Må jeg bare komme med en sidste... Det er fordi, da du nævnte den beretning fra Al-Kafi, om ham der... Guden Amir al-Mu'minin, altså Ali ibn Abi Talib, der var sådan en mand, der kommenterede fra islam til kristendom, og så tog de ham fra håret og trampede ham og sådan ting. Jeg bare lige tilføjet et ekstra lag af evidens, fordi jeg sagde nemlig, at det ikke er i bund og grund en eller anden teologisk ombestemmelse, der fik ham til at blive henrettet, fordi at det bare kunne være en vinkel, som havde sørget for, at han blev henrettet. Men der er nemlig nogle andre beretninger, til sammen
mand ved navn Ali ibn Abi Talib. Han er jo shia-muslimernes første imam. Det er også derfor, i København, så har vi en stor moské, der hedder Imam Ali-moskeen, og den er så nævnt efter ham, ikke? Men man får ligesom at bevise, at det her ikke bare er en ombestemmelse, eller en ændring i teologisk overbevisning, der fik ham til at blive henrettet. Altså den her kristne mand, der blev trampet, at der er noget ud over det. Så er der faktisk også en sand beretning, hvor Ali ibn Abi Talib, han sidder på talerstolen, altså on the pulpit, på talerstolen som kalif, som statsleder, og så er der en mand, der siger til Ali ibn Abi Talib, kafirun ma afqah, altså, og Ali, du er vantro, du har ingen opfattelse af religion. Og det er jo også en form for apostasi, altså at sige det til kalifen, til den her ufejlbarlige Guds repræsentant, så har man forrettet. Men hvad gjorde Ali ibn Abi Talib? Tog han ham fra håret og begyndte han med at trampe på ham? Det skete faktisk ikke. Og han forhindrede endda, at folk så ham ihjel. Så det er ligesom det, der får mig til at tænke, at der er noget ud over det, der nævnes i beretningen. Fordi som sagt, detaljer kan falde fra. Det er også kendt, at når man dømmer mennesker, så plejer man kun at inkludere nogle aspekter i dommen, og så ignorerer man nogle andre aspekter, ligesom ham der diktatoren, Iraks diktator. Så det er jo ligesom sådan, jeg tænker i hvert fald. Det er meget thought process. Det gør også lidt meget for at være uklart, men jeg prøver i hvert fald mit bedste. Jeg er ikke så god. Jeg kan jo godt følge dig, men så skal du jo gøre det konsekvent ved alle sammen. Altså nu var det bare et enkelt eksempel, jeg satte op fra Al-Kafi. Men hvis du går ind, altså Al-Kafi volume 7, chapter 61, og så bare læser, altså der er jo mange, ikke? Så kan du jo tage dem en efter en, og så prøve at gå igennem og se, hvordan du vil retfærdiggøre det i virkeligheden, for det er det, man i virkeligheden gør, ikke? Man prøver at retfærdiggøre det. Men vi kan også tage den, som jeg egentlig sendte til dig første gang, hvor vi snakkede om, hvilken hadith, ikke? Altså, det var så bare fra, det er sådan en sunni hadith, men som også er anerkendt blandt shia-muslimer, ikke? Jo, altså ikke selve ordformuleringen, men indholdet er anerkendt. Ja, indholdet, ja, det er præcis. At den er meget kort, den siger jo så, the messenger of Allah said, whoever changes his religion, kill him. Ikke? Den kender du. Ja, ja. Ja, lige præcis. Hvordan vil du forklare den lige pludselig, ikke? Altså, der skulle du også ud på en længere rejse jo. Ja, altså, jeg vil bare bruge altså den samme logik, som jeg benyttede før. Det er jo nemlig det, at man forklarer de her ting som en teologisk forklaring, og det er jo også det der indarbejdes i jurabøgerne. Så man skelner mellem folk, der er født ind i islam, og så nogle konvertitter. Så for eksempel konvertitterne, de får lov til at ombestemme sig. At de har sådan en 3 dages venteperiode. Hvis du så ombestemmer dig, så bliver du ikke henrettet. Men folk, der er født i islam, de har ikke den her venteperiode, så at sige. Altså det er, hvis man opdager, at de har frafaldt, så bliver man bare henrettet. Altså der er ikke nogen, du har ikke en chance for ligesom at træde tilbage, så at sige, eller at undskylde på en måde. Men det er jo bare den her overfladiske forståelse af virkeligheden. Fordi vi læser jo også masser af tilfælde, hvor individer har frafaldt og forladt islam, men de blev ikke henrettet. For eksempel i en sand beretning, og det her skete også med profeten Muhammed, så var der nogen, der hånede ham, der sagde... Hvad er det for en, du tænker på? Den er også i Al-Kafi. Profeten Muhammed, han stod og holdt Ali ibn Abi Talibs hånd, da han ville nævne, at Ali er profeten Muhammeds efterfølger. Så det er det her, der kaldes the story of Ghadir, eller the story of succession. Der hvor Muhammed tydeliggjorde, hvem der bliver den næste kalif, så at sige, eller efterfølgeren af profeten Muhammed. Og han tydeliggjorde så, at den her person er Ali ibn Abi Talib. Men der var nogle hyklere blandt profetens ledsager, der ikke synes godt om den beslutning. Så at sige. Så sagde de blandt hinanden, det vil sige, se på hans øjne, hvordan de sådan drejer rundt, for han ligner en sindssyg mand, eller en psykisk påvirket mand. Så de hånede profeten, så at sige, og det er også en form for apostasi, det er også en form for frafaldende handling. Men der skete ikke noget ved dem, og
et vers i Koranen blev åbenbaret. Så det handler i bund og grund om, når du frafalder, hvad er resultatet af den her beslutning, som du har påtaget? Er det noget, der kommer til at skade den nationen, eller er det bare sådan en personlig hændelse, der sker i en lukket kontekst? Og hvis det så skader nationen i hele taget, så ja, så vil straffen falde med en hård hammer, men hvis det ikke er tilfældet, så sker der ikke noget som helst. Det er jeg helt med på. Det er jeg helt med på. Der er jo bare nogle ting, vi er nødt til at forholde os til, fordi hvis vi starter med frafald for det enkelte menneske, rent psykologisk, når du, altså i Koranen, der står der jo også, at frafald er jo den største synd, du i virkeligheden kan gøre, men i Koranen, der er det mere, at det er en synd, og det er noget, du bliver straffet for efterfølgende. Det er ikke nu. Det er en synd, og hvis du er troende muslim, og du frygter Allah, og du elsker Allah og så videre, ikke? Så har det en betydning rent psykologisk, hvis du begynder at have tvivlstanker, eller hvis du begynder at frafalde. Det kan have en psykologisk betydning for det enkelte menneske. Så kommer vi så til den del, som islam også er i langt større grad, nemlig den politiske del, som du også selv nævnte, bare jura, bare det, at der er islamisk jura, det i sig selv for mig understreger, at det er så lidt religion, ikke? Altså, at der er islamisk jura, ikke? Men så kommer vi til den del, som jo er en strafudmåling, når det så skal implementeres i samfundet. Og det bliver jo blandet med politik, fordi islam er politisk. Så er jeg helt med på. Ja. Hvad siger du? Du må meget gerne fortsætte med... Så kommer den del, som er det politiske, hvor man så siger, okay, hvad sker der så rent praktisk? Altså, hvad sker der, hvis man frafalder? Når man så er kommet igennem det psykologiske først, og man er kommet ud af det, så siger du, okay, hvad gør man så? Går man ud og bare tier stille, og lader være med at sige, at man er frafalden, og ikke laver så meget larm, eller går man ud og skriver bøger om, at man har frafaldet, eller hvad gør man, ikke? Og der kan jeg jo se, at der er frafaldende rundt omkring i verden, som bare er meget, meget stille omkring det. Du ved, og der sker ikke noget. Du ved, der er også frafaldende, der hjemme med deres familie, egentlig for at vide, det er okay, vi accepterer, at du er frafaldende, men bare tig stille om det, ikke sige noget, ikke du ved, gå ud og sige det offentligt. Og det er jo tydeligt at se, også selv mig, ikke? Altså jeg går ud offentligt og siger, at jeg er eksmuslim, og jeg siger det højt, og det er da også noget, der trigger noget ved nogen, fordi jeg siger det højt, fordi hvorfor siger jeg det højt, hvad er jeg ude på, du ved, at skade muslimer og islam, hvad er det, jeg gør det for, og så videre, ikke? Så det begynder at sætte nogle ting i gang, så det giver jo meget god mening også, som du siger, at hvis man går ud, og man er frafalden, når man går ud og begynder at gå til fjenden, igen helt sådan den der fjende tankegang, den der tankegang med, at alle er en fjende, eller der er en fjende hele tiden, ikke? Den er jo med til at gøre, at når folk så går ud og siger åbent, jeg er frafalden, så bliver man meget hurtigt sat i den bås, der hedder, du er en fjende, eller du er gået over til fjenden, og så videre, ikke? Og så er man nemlig i risiko, især hvis man er i et land, hvor majoriteten er muslimer, så er du jo i risikozonen, kan man sige, ikke? Fordi der vil du rent faktisk kunne blive dømt ud fra, at du er ude på at skade islam. Og det er jo det, der er problematisk, og det er derfor, det er vigtigt, at man gør op med det. Ikke nok med, altså det er ikke nok bare at sige, men jeg har egentlig ikke noget imod, at du frafalder. Der skal jo ændres noget helt grundlæggende i de islamiske tekster, og det kan man ikke, det er jeg med på, det kan man ikke. Du kan ikke ændre Allahs ord. Det står også i Koranen, det kan du ikke. Så det er jeg med på, men det er det, jeg ser, at man er nødt til at gøre, enten det eller frafald helt. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, altså, jeg kan sådan godt forstå den logik, fordi jeg har det nemlig sådan, at det er jo derfor, jeg har den her overbevisning, den her teologiske overbevisning, om at man ikke bør implementere de her straffemetoder. Fordi når der taler om menneskelig blod, så er det jo ret alvorligt. Og det er nemlig mere sikkert, at man bare lukker den dør. Så er man på den sikre side. Fordi det er jo en reel, det er en legitim holdning. Altså begge holdninger, selvom de modsiger hinanden, fordi der er en holdning, der siger, at man gerne må etablere en islamisk stat i dag. Og så er der en anden holdning, der siger, at man ikke må. Men begge er legitime. Og det kan godt lyde lidt modsigende, men det er det faktisk ikke, fordi det er baseret på lærtes læsning af tekst, af de her skrifter. Men nu vil jeg også gerne kommentere på det her med, at du siger, at islam er politisk. Fordi at der er de her juristiske aspekter inden for islam. Vil du så også sige, at jødedommen er politisk? Eksempelvis, ikke? Altså bare det, at der er jura. Men vil du også sige, at jødedommen er politisk, og at det ikke er en religion? Fordi der er også drab af frafaldende i jødedommen. Jo, men altså, det er der også i kristendommen, er der ikke decideret straffe på den måde, men det er også en synd i kristendommen, kan man sige, ikke? I jødedommen,
Ja, men ja, men noget, ja, jeg synes ikke, man kan sammenligne det helt, fordi jeg kan godt følge dig i, hvad du mener, at der er også noget politisk der, ikke? For der er en lovgivning som så, men der skal du også huske, at jøder, altså de har jo kun Israel. Det er det eneste, de har. Ikke? Altså, det er det ene land, som jøderne har, så det er... I min optik, der står jøderne et lidt andet sted, end muslimer gør, fordi muslimer netop har så meget mere end bare et lille land. Forstår du, hvad jeg mener? Jøderne har kun det ene lille bitte land, så derfor vil der automatisk opstå en form for retsstat, og det baserer de så ud fra religion. Det synes jeg er en kæmpe fejl, det skal man lade være med, og det baserer de ud fra deres religion, og det er et problem, helt klart. Og hvis det udbreder sig, og der kommer flere jødiske lande, og de fortsætter med det, så helt klart, så er det ligesom islam i virkeligheden, ikke? Jamen, altså, jeg mener også bare sådan helt rent, hvis man sammenligner skrifterne, så jøderne der er jo meget, jo, altså jøderne, der er jo meget fra det gamle testamente, som jo går igen i Koranen også, hvis man kigger på, at der er meget, der går igen, helt klart. Men du oplever jo ikke, jamen det er igen, fordi der kun er et jødisk land, der er også kun 15 millioner jøder i hele verden, der er ikke så mange jøder jo. Det gør det jo endnu mere forståeligt, hvorfor man ligesom, du ved, lukker sig inde med lov og med regler og så videre, ikke, baseret på deres religion. Det giver mening, men det er ikke en rigtig vej. Jeg vil aldrig nogensinde bakke op om det. Jeg synes, det er forkert at gøre, men jeg er også ateist, så det kommer også noget ind og spiller der, ikke? Men det er ikke det samme som islam på nogen måde, hvad det angår, hvad det politiske angår, fordi islam, jo, der er mange ting, der jeg godt kan sammenligne. Altså hele ideen med en umma, ikke? Altså, der er også noget der, som man kan sige, det jødiske folk jo også dyrker. Altså den her faktisk en nationalitet er det jo, ikke? Altså ligesom islam jo også har den her nationale følelse af, at man er en gruppe, ikke? Der er også nogle ligheder der, jeg kan se. Jeg oplever bare ikke, at jøder udbredes på samme måde, som islam udbredes på. Altså der ser jeg også en politisk aktivisme blandt muslimer, som jeg ikke ser hos jøder. Hvor jeg er helt med på, at jøder har selvfølgelig også nogle tråde at trække i rundt omkring, rent politisk og aktivistisk. Det er jeg med på, det gør de også selvfølgelig. Men det er ikke i samme boldgade som muslimer. Også fordi der er den her voldsparathed i de islamiske lande og miljøer, som også spiller en rolle i forhold til at få gennemført nogle ting, ikke? Der er sådan en voldstrussel, der hænger over hovedet på rigtig mange mennesker derude. Så der er en forskel, men jeg kan godt se nogle ligheder, helt klart, ja. Jeg ved ikke, om du vil svare det spørgsmål overhovedet. Jo, altså jeg kan godt forstå sammenligningen. Altså du kan rigtig godt lide at inkorporere, ligesom kan man sige, realiteten derude. Altså hvad foregår derude i verden, ude i samfundet? Og jeg tænker mere sådan, hvad står der i teksten? Jeg er faktisk ret lidt ligeglad med, hvad der sker derude. Jamen det burde du ikke være, fordi det er jo vigtigt, at man ser på praksis. Selvfølgelig også, hvad der står i teksten, det er klart, men du burde ikke være så ligeglad med, hvad der foregår ude i praksis. Det er ret vigtigt at have med, fordi hvis du ved, hvad der står i teksterne, og så du prøver at kigge ud i praksis og se, så vil du også kunne se nogle, tror jeg, så vil du også kunne se nogle, der er nogle ting, der måske vil falde på plads, ikke? Altså selv små bitte ting, der vil sige, det kommer, du ved, hvor udspringer det fra, ikke? Altså adfærden og måden at tænke på, og de handlinger, der udspringer rigtig meget af de her tekster. Det er jo derfor, jeg også er meget kritisk i forhold til islam, fordi jeg kan jo se i praksis, hvad det egentlig gør, selvom jeg møder muslimer, der prøver at overbevise mig om, at det er noget, der gør gode ting og så videre, ikke? Men jeg kan ikke bruge det til noget, når jeg kan se, hvad frugten er, der falder fra træet, ikke? Forstår du, hvad jeg mener? Jamen altså, det er jo det, der er problemet. Igen, nu er vi meget uenige, fordi der er også rigtig mange politikere, der bruger det her term, f.eks. islamisk terror og så videre, hvor man prøver at sætte sådan et lighedstegn mellem religionen og mellem terrorisme for eksempel. Fordi der er nogle grupperinger derude, der begår terrorisme i islams navn. Der er mange grupperinger. Ja, men der er også rigtig mange grupperinger, der for eksempel har sexorgier og drukfester i islams navn. Rigtig mange ved faktisk ikke om det her, men måske fordi det ikke sådan skader rigtig nogen som sådan. Altså, terrorisme er lidt mere farligt for samfundet end det her. Men der er for eksempel en sekt, der hedder Khadrabi-sekten, og de udfører sådan nogle rigtig klamme handlinger som drukfester og sexorgier midt i ramadan-måneden og nogle af de helligste tider, fordi de mener, at jo mere man synder, jo tættere så tilnærmer man sig skaber. Det er også derfor, jeg er ret ligeglad med, hvad der foregår derude. Jeg vil heller gerne forholde mig til teksten, fordi der er nemlig nogen, der er lidt syge i hovedet, og så prøver de at misbruge teksten.
ingen, jeg er fuldstændig ligeglad om, hvor højrefløjsagtig du er. Ingen vil mene, at sexorgier og drukfester er islamiske. Ingen vil mene det. Men det mener de. Det kunne man jo faktisk godt. Jeg er helt med på, at det er ikke det første, der popper op i mit hoved, at jeg vil sammenligne det, eller det udspring, det er jeg med på, men det kunne man jo godt. Nu har vi lige snakket om profeten, og det her med sexslaver og så videre, ikke? Der er jo mange ting, hvor man godt kunne, altså, nu prøver jeg at sætte mig ind i stedet, altså i sindet hos den her sekt, for eksempel, ikke? Hvordan de tænker, og hvordan de prøver at retfærdiggøre det over for sig selv, at det har noget med islam at gøre, når de gør det. Så vil du jo godt kunne finde nogle ting i profetens levetid og i islam generelt, som du vil kunne sige, det er jo det her, det er okay, det er tilladt, du ved. Det vil du jo sagtens kunne finde, og så kan man så sige, at det kan du finde i alt, så i virkeligheden, så kan du slå op i et IKEA-fagblad og så bruge det som retfærdiggørelse for et eller andet. Ja, men der er bare den forskel, at profeten, han ligesom er forbilledet, han er en person til efterlevelse for muslimer, ikke? Så hvis profeten, han havde sexslaver, hvorfor må en muslim så ikke? Altså det er jo den logik, jeg kunne forestille mig, at de her mennesker, de så udspringer fra, ikke? Eller de her forskellige grupperinger, der begår terror og så videre, ikke? Men der, altså, hele ideen med det islamiske stat, hvor kommer det fra? Så har du ISIS, ikke? Altså hele ideen med en islamisk stat, det kommer jo fra islam, ikke? Altså, som du også selv har været inde og nævnt flere gange, men din opfattelse af, hvad en islamisk stat er måske et andet sted end for eksempel ISIS. Men ideen med en islamisk stat, den udspringer jo et sted fra, det er islam. Den måde, de ligesom gik i krig på, det udspringer et sted fra, og det er en af verdens bedste krigsherrer nogensinde, profeten Mohammed. Det er jo der, det udspringer fra, ikke? Altså de bruger jo, og de prøver jo at bruge islam ud fra det. Så jeg synes ikke helt, man kan koble det fra, men jeg kan godt se, hvad du mener, fordi du jo ikke selv kunne finde på at holde sådan en sexparty, går ikke ud fra, jeg ved det ikke, det skal jeg ikke sige. Men det er ud fra, at det udspringer af, ikke? Men altså, okay, kan vi så godt prøve at lege sådan et thought experiment, hvor du kunne citere noget, der kunne retfærdiggøre 6 orgier, hvor du har, lad os sige, 10 kvinder og 10 mænd, der bare går amok på hinanden. Vil man virkelig kunne finde tekster i Koranen og hadith, der vil retfærdiggøre det? Virkelig? Mener du virkelig det? Det tror jeg da godt, du kunne finde et eller andet sted, ikke? Altså, men det er jo igen, hvordan, du skulle jo også huske på, hvis du hele dit liv har fået sådan indplantet en idé om, at der er nogle mennesker, der er ingenting værd. Altså frafaldene er de nederste homoseksuelle, de er de nederste slaverinder er de nederste. Altså hvis du opvokser med sådan et tankegods altså på en voldsom måde, ikke? Der er jo nogle mennesker, de vokser op med, de har hørt lidt om islam, og de har hørt lidt om de ting, men de vokser ikke op med sådan, du ved, meget, meget striks, kan man sige, ikke? Og hvor det virkelig bare bliver indoktrineret fra barnsben af. Så tror jeg da gerne, at sådan en person vil kunne læse en hadith, vil kunne læse noget, som, du ved, retfærdiggør det ind i hans eller hendes hoved, og så går de ud og gør det. Det selvfølgelig, altså, jeg tror, jeg har sagt det før, altså, Koranen og hadith, det er en manual til terror, fordi den trigger nogle folk, altså, du skal jo også selv være mentalt, hvad skal man sige, stabil, ikke? Og så kunne læse Koranen, men vi ved jo bare, at der er mennesker derude, der ikke er mentalt stabile, og hvis de læser det, der står, så sætter det der i gang, det kan du ikke benægte. Selvfølgelig gør det det. Jamen altså igen, nu kan vi sidde og tale om, at islam er en terrormanual. Jeg elsker bare, hvordan du fuldstændig ignorerede mit thought experiment her, hvor jeg sådan, kan man virkelig finde et citat, der vil tillade 6 år? Altså, kom nu. Kom on. Så skal jeg til ind og finde noget frem igen nu jo. Altså. Men det kan jo ikke lade sig gøre. Altså, man må ikke engang se på nej, jeg kan godt forstå dig. Jeg kan godt forstå dig, at du kan finde noget, der kan retfærdiggøre det, men altså, vi har sat og læst nogle hadith op, som fortæller om, hvordan folk skal slås ihjel, fordi de bliver kristne, eller fordi de frafalder, eller vi har sat og læst nogle hadith op, som fortæller om, hvordan profeten han skulle have dyrket sex med en slave, en kvindelig slave osv. Så vi har jo læst nogle ting allerede der, hvor man kan sige, tror du ikke, at det kunne sætte noget i gang hos en person, altså i et eller andet omfang? Nu snakker du selvfølgelig om det her med 6 orgier. Ja. Altså hvis det nu var, det tror du ikke, at det kunne? Jeg skal nok finde noget til det. Hvis man læser en beretning, som indebærer, at profeten havde sex med en slave, så kan man ikke via logik tænke, nu må jeg holde en 6 orgie. Det er også meget for simpelt. Det kan jeg godt se, hvad du mener. Men okay, lad os gøre det på en anden måde. Så ifølge islam, der skal kvinden være tildækket, ikke?
Yes. Er vi enige om det? Godt. Når du vokser op som en mand, som en dreng, du vokser op som en ung dreng, og du vokser op med den her fortælling om, at de ærbare, troende kvinder, de er tildækket. Når du vokser op med det, og du samtidig så ser, at der er kvinder, der ikke er tildækket, så er den logiske tankegang, det er, hvorfor er de ikke tildækket, og hvem er de? Så du får lige pludselig sådan en opdeling af mennesker i enten ren eller uren, eller gode, ikke gode, fjender, venner, den der opdeling, ikke? Og der bliver jo også tillagt hvad kan man sige, en måde at se andre mennesker på. Altså ens egen mor, hun er jo ærbar, og hun har også tørklæde på, men hende derovre, den anden mor, hun er ikke ærbar. Forstår du? Altså du skal huske på, at det er noget, der bliver plantet meget, meget tidligt, og hvis du er en ung dreng, der vokser op med sådan et mindset, så der skal ikke ret meget til for at trigger, sådan nogle unge drenge. Det er også derfor, du ser rigtig mange unge frustrerede muslimske drenge, som seksuelt frustreret over det, ikke? Altså, de kan jo ikke det er jo ikke alle, der kan kapere det skal man også huske. Det kræver jo også en vis psyke, og en vis forståelse, og en vis intelligens også i virkeligheden, ikke? Og det er ikke alle, der har det. Det kan du heller ikke benægte. Det er ikke alle, der har den intelligens og den psyke. Så derfor er der bare mange ting, der vil kunne gå ind og så trigger det. Og det er klart, selvfølgelig er det, fordi det er jo, for mig som eks-muslim, der er det jo nonsens at sige, jamen en kvinde med tørklæde, hun er mere ærbar end andre. Hvorfor er hun det? Forstår du, mener? Når jeg også ved i praksis, at der er kvinder med tørklæde, som absolut ikke, vil gå med det, og som tager det af, når de er ude, og alle sådan ting, ikke? Så lad det være med, forstår du, hvad jeg mener? Jamen altså, det med ærbarhed, det er ikke sådan, ikke selve tørklædet, det er mere, hvilken overbevisning den her kvinde har. Der får hende til at være ligesom højere i rank, altså i status som menneske, fordi der er nemlig et vers i Koranen, der nævner, inna akramakum indallahi atqakum, hvilket betyder, den mest gudsbevidste, den mest gudfrygtige blandt jer er den bedste. Ja. Men den mest gudfrygtige, hun vil jo også automatisk tage hijab på. Ja. Selvfølgelig vil hun det. Ja. Men det er ikke... Det forventer hende jo, ja. Så det er ikke en tildækning som sådan, der vil få en ikke-muslimsk. Så for en muslimsk er bedre. Det er med på, men nu er det jo ordkløveri, du har gang i, for det er jo ikke det, det jeg mener. Det er selve, jeg er med på, hvad du mener. Nå, Mustafa, vi kommer jo ikke til bunds i den her snak, det ved du også godt, og det kan næsten være, at vi skal snakke igen på et tidspunkt. Men hvis ikke du har det sidste, du vil sige inden, så tænker jeg bare, at vi vil sige tak for i aften. Nå, altså jeg kunne bare dele min hadith, den fik jeg ikke delt nemlig, hvis du vil det, eller så kan jeg bare sige tak for i aften, det er helt op til dig. Du styrer showet, det er jo dit show. Nå, din hadith, den fik du den op, eller? Det gjorde du måske ikke. Nej, det tror jeg ikke. Ja, men vi kom også lidt ud af en tangent, kan man sige. Vi startede altså meget godt med at have tid på, du ved, meget fint, ikke? Men så tog det over. Jamen, du må gerne læse din hadith op, det må du gerne. Så kan vi lige tage en hurtig snak om den, men det er også blevet sent nu. Ja, så vi tager måske bare 10 minutter om det, så... Skal vi prøve? Ja. Skal vi prøve? Du siger din hadith og siger, hvad du synes om den, og så kan jeg give min mening til den, og så slutter vi. Ja, så det er en hadith fra den 5. efterfølger af profeten Muhammed ved navn Muhammad al-Baqir, hvor han sagde, Gud vil kun dømme sine tjenere, det vil sige sin skabning, på opstandelsesdag efter mængden af intelligens, han gav dem i denne verden. Altså med andre ord, du vil kun ligesom dømmes efter de overbevisninger, du har opnået. Og det understreger bare islams inklusivisme, fordi det handler i bund og grund ikke om hvorvidt man er muslim eller ej, det handler om hvorvidt man har opnået visse absolute sandheder. Og de fleste mennesker har opnået nogle absolute sandheder inden for etik, eksempelvis, at man ikke må lyve, man må ikke skade andre mennesker uretfærdigt, man må ikke for eksempel ikke voldtægt, vi har snakket om voldtægt og sexslaveri og sådan noget, ikke? At de her ting ikke må lade sig gøre. Så handler det på en grund om, at du bliver dømt efter de overbevisninger, du har opnået. Fordi jeg kan også huske, at sidste gang, da vi havde den her samtale, så var der nogen, der sagde, hvis jeg nu er ikke muslim, så siger du så, at jeg vil ryge i helvede eller sådan noget. Så sagde jeg, det er ikke så forsimplet, altså det er ikke så simpelt, ligesom i kristendommen, hvis du ikke anerkender nogle visse trosbekendelser eller trossynspunkter, så vil du ryge i helvede. Det handler bare ikke om, forholder du dig til de overbevisninger, du har opnået, eller ignorerer du dem bare.
Så hvis du forholder dig til de absolutte sandheder, du har opnået, så er der sådan set ikke et problem for mennesker som sådan. Ja, det var det. Ja, og det er jo den spændende hadith, du egentlig har valgt, fordi det taler jo egentlig meget godt til den person, jeg også fornemmer, at du er, ikke? Altså, at det er jo det, du ønsker, at det er det, islam skal være i virkeligheden, fordi hvis vi prøver at se på fakta, vil det sige, at en kristen og en jøde også kan komme i Jannah? Hvis de dør som kristne, hvis de dør som kristne, så kan de godt. Hvis de dør som kristne, så kan de godt, eller hvad siger du? Ja. Altså, så kommer de også i Jannah. Ja, det godt, ja. Men de kan ikke... Ja. Men de kan ikke være kristne og jøder i paradis. Så det vil sige, de har allerede opnået den absolutte sandhed, hvilket er islam, før de går ind i paradis. De kan godt dø. Og det er jo den pointe, jeg vil frem til, fordi det lyder jo godt, når man fortæller, at hvis man bare har opnået den absolute sandhed og fået noget viden og så videre, ikke? Og man kommer ind på, hvad man har gjort. Det lyder jo godt, men det, der ligger under det, det er, som du siger nu, så direkte, at man jo er blevet muslim, ikke? Altså man har taget den sandhed, som du jo ser som muslim, er den eneste sandhed. Det er den, man har taget til sig. Det vil sige, at man har givet afkald på sin kristendom, eller sin jødedom, eller sin ateisme, eller hvad det nu måtte være, og taget islam til sig. Så kan man komme til Jannah, ikke? Gennem paradis. Og det er deri, der ligger noget, både modsigende, men også dobbeltmoralsk i virkeligheden, fordi hvad er det så, man siger? Altså, så er det jo netop, man siger, at det kun er muslimer, der har den absolute sandhed, og alle andre, de ryger i helvede. Altså, de er ikke det samme værd. Forstår du, hvad jeg mener? De er ikke det samme værd. I stedet for at sige, okay, det er du er overbevist om det, du er overbevist om, det er fair nok, det må du gerne. Jeg tror noget andet. Vi er ligestillet, vi er lige meget værd alligevel. Forstår du, hvad jeg mener? Men du synes, at min idé eller min sandhed er forkert, og jeg mener, at din sandhed er forkert også. Men det er ikke det, man gør i islam. Man siger, du skal konvertere til islam. Du skal tage islam til dig, før du kan komme i paradiset. Ikke? Så der er ikke den der accept, som det egentlig bygger op til, når du fortæller den hadith. Det lyder nærmest. Man kan sagtens dø i dette liv, som ikke er muslim, og ombestemme sig i efterlivet. Så det er ikke... Men det er jo først, når du står ved dommerne. Det er først, når du står foran porten, kan man sige. Ikke? Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Så bliver du jo spurgt, ifølge islam, så bliver du jo spurgt, om du så vil tage imod sandheden. Ikke? Der får du et valg, kan man sige, et sidste valg. Hvis jeg dør i dag som eks-muslim, så skulle jeg... Ja, det ved jeg faktisk ikke helt med frafalden. Der er det jo faktisk helt slut. Gælder det også frafalden egentlig? Det ved jeg egentlig ikke, om det gør. Det gælder alle mennesker. Det gælder, okay. Jeg kan nu ikke huske, for jeg mener nemlig, der var også var det en hadith eller en koranvers, det kan jeg ikke huske, som også beskrev, at frafalden, der var det nærmest helt slut. Men det kan godt være, at frafalden også får en ekstra chance, når vi så dør, så skal vi så enten tage imod islam, eller ikke. Og hvis vi siger nej, jamen, så ryger vi så den anden vej. Og det er jo sådan det er sådan en falsk måde egentlig at bygge tolerance op på, fordi det er jo ikke tolerance, det er jo ikke accept, det er jo ikke ægte, forstår du, hvad jeg mener? Altså det er enten så bliver du muslim, og så overlever du, eller så bliver du ikke. Forstår du? Eller så overlever du ikke. Men bare du er med også. Men det lyder bare så fint, når man pakker det ind på den måde, som du gør med den hadith der, ikke? Og det er også det, der er problemet. Det lokker folk ind, og det forvirrer i virkeligheden mere, end det gavner, fordi i stedet for bare at sige, hvad det er, ikke? Man kan også, hvis man nu vælger ikke at gå til paradis, og man vælger at gå i helvede, så kan man også godt ombestemme sig i helvede. Fordi Ali ibn Abi Talib, han siger en kendt, det der kaldes supplication. Ja, han siger, aqsamta an tukhallida fiha al-mu'anidin. Det vil sige, at Gud, du har sværet at uendeliggøre straffen af de vantro, der ikke ønsker at komme ud af helvede. Så der er nogen, der i bund og grund aldrig ønsker at forlade helvede. Men anyways, det var også... så er det... Det var metafysisk. Det var en lidt ligegyldig diskussion. Ja. Vi bliver ikke enige, Mustafa. Det gør vi jo ikke. Selvfølgelig gør vi ikke det. Men sådan er det. Sådan det. Nej, Mustafa, det er ved at blive sent nu. Ved du hvad, skal vi bare sige tak for i dag, og jeg håber, at du har følt dig ordentligt behandlet her som gæst i live-podcasten her. Ja, og så tak til jer, der har kigget med og fulgt med. Vi har jo ikke lige tid til at tage en masse kommentarer, men det kan være, at vi gør det en anden gang.
Men i hvert fald tak, fordi jeg gik med derude. Og igen, tak til dig, Mustafa, for at være med. Vi skriver jo nok ved en anden gang. Hvem ved, måske bliver det en live en anden gang igen. Det kan også være, at jeg kommer til Sjælland på et tidspunkt, så kan vi jo også sidde over for hinanden og få en kop kaffe og sådan. Det kunne også være hyggeligt. Så det finder vi ud af. Men kan I passe godt på hinanden derude, og tak for i aften.